Hej, og velkommen til Og så blev vi voksne. Mit navn er David, og sammen med min kammerat Mikkel byder vi dig velkommen til en unik og medrivende podcast, der vil tage dig med på en uforglemmelig rejse gennem tiden og spændende emner, som påvirker vores liv. Vi deler historier om vores venskab, udvikling og opdagelser, der begyndte med ungdommeligt overmod og livlig drømme. Vi inviterer dig til at træde ind i fortiden til de spirende år af det nye årtusind, da Mikkel og jeg først krydsede hinandens veje og begyndte at væve tråde i et venskab, der skulle vise sig at være for livet. Her vil du blive fordybet i vores rejse. En rejse, der rummer historier om karriereudvikling, hobbyer og sjove øjeblikke, der har både udfordret os og givet os livsglæde. Gennem ærlige samtaler og hjertevarmende øjeblikke vil du få et indblik i, hvordan vi støtter hinanden i svære tider, fejrede vores succeser og navigerede gennem livets uforudsigelige labyrint. Og så blev vi voksne er mere end blot en podcast. Det er et levende portræt af venskabets styrke og dets evne til at forme vores livsrejse. Ja, og så er der ikke meget andet at sige end læn jer tilbage og nyd showet. Velkommen til vores podcast, og så blev vi voksne. Velkommen til, og så blev vi voksne. Vi er stadigvæk bare i gang med at finde ud af, hvordan man gør alt det her. Vi har upgradet lidt fra online til at faktisk sidde sammen. Vi har ikke set hinanden noget tid. Nej. Hvad sker der, min ven? Ja. Hvad sker der? Jamen, der sker ikke så meget. Jeg er blevet 36 siden sidst. Det er smukt, det er smukt. Hvor du valgte at køre en lille prank på mig. den slog mig faktisk ret meget ud i fredags. Jeg ved ikke, om vi kort skal fortælle det, bare så man det ikke er i. Det er dig. Jeg har bare sendt en gave. Ja, du sendte en flot buket blomster til mig. Jeg ved ikke, hvad der var, et eller andet digt, eller... Som... Jeg havde taget et børnedigt og skrevet om til dig. Ja. Ja. Og det, der ligesom slog mig fuldstændig ud, jeg tror, det var det der med brøle som en trold, og jeg skulle invitere min dame ud. Og det første, jeg tænker, da jeg får sådan en buket blomster, det er, jamen, det er sgu da nok for min kæreste. Så jeg skriver til min kæreste sådan, tak for blomsterne. Og hun svarer så iskoldt, jeg har ikke set nogen blomster. Og der kunne jeg godt mærke, at jeg gik lidt i panik. Og da jeg så viste min kollega, at jeg har fået sådan en fin blomst, det der dæk holdt jeg lidt til mig selv. For jeg tænkte, at der var nok en secret admirer et eller andet sted her på kontoret. Men jeg tror, jeg brugte 2-3 timer på at finde ud af, hvem fanden har skrevet det skide brev. Og selv med den buket blomster. Men heldigvis så GDPR og anonymitet, det er der ikke noget, den blomsterhandler, du købte ud. Det er noget, de sætter pris på. Så jeg ringede bare til dem. Jeg ringede bare til dem og sagde, prøv at jeg har fået en fin buket blomster her på min 36 år fødselsdag. Hvem er det fra? Fordi der står ikke noget. Har du ikke fået et kort? Jo. Jeg har fået et kort, men der står ikke, hvem det er fra. Nå, øjeblik. Jamen, det er Mikkel. Ej. Nå, tak. Og heldigvis kender jeg ikke super mange Mikler. det, der er ret imponerende ved det, det er faktisk, at da jeg sidder og bestiller det, så tænker jeg, at du skal ikke kunne se, hvem det er fra. Nej. Så der, hvor man ligesom skriver navn og adresse og e-mail og alting, der starter jeg med at skrive no name, og så udfylder jeg det hele vejen ned. Og så til allersidst, så er der en, vil du være anonym? Så tænker jeg, okay, men det kan jeg bare krydse af. Så tænker jeg, så kan jeg krydse af, at jeg vil gerne være anonym, fordi så får du det ikke at vide. Og så kan jeg godt skrive mit navn på, fordi jeg skal også have en ordrebekræftelse og sådan noget. Små stikker, så fortæller de det bare med det samme. De snak der hurtigt, det var bare det der, har du fået et kort? Nej. Okay, det er Mikkel. Fint. Nej! Det var hyldende morsomt. Jeg tudede af grin, da du ringede til mig. Jeg var færdig. Det var så skægt. Og det er sjovt, jeg kan godt lide, selvom du cut in the act, hvor jeg siger til dig, Mikkel, synes du, jeg brøler som en trold? Og du siger ingenting. Det er bare sådan et, hvad mener du? Og jeg prøvede. Du prøvede. Og det fede ved det, da jeg faktisk ringede til dig først, så kunne man bare høre, at du gjorde sådan, klik. Kunne man det? Det er Mikkel. Hvad så, buddy? Det er fedt. Det er fedt. Ej, det var simpelthen så morsomt.
Så, men du havde en god dag. Jeg havde en fantastisk dag. Og du tog hende med og spise, gav hende lidt vin. Ja, og det sjove var, du havde hende med som, ja da. som medspiller. Ja. Og da vi aftalte jo så, at du ikke skulle sige noget til hende. Så jeg kørte den jo videre. Jeg skulle da også hæve mig over for hende på min egen fødselsdag. Så da jeg kommer hjem, jeg tager den der buket blomster med, tager det der brev, og ligesom, når jeg kommer hjem, ligger det på køkkenbordet, helt åben, som om ingenting er sket, eller noget som helst. Og så kommer hun ind sådan, hej skat, og så, nej, hvad er en fin buket blomster, hvem er det imod fra? Jeg tænker, hold kæft, hun kører bare videre i det spil. Og så siger hun, ja, og det der brev der, det er helt væk, siger jeg så. Så kigger hun på det der brev og siger, ej, ser du nogen udover mig? Stopper du, mand! Det er fedt. Ej. Det er stærkt. Ej. Men, ja. Det fede var, at hun havde screenshottet nogle af de beskeder, I havde skrevet sammen. Ja, og så havde hun sendt det til mig. Sagt, prøv at se, hvad han skriver. Der har smidt mig under bussen fuldstændig. Det var topfedt. Det er simpelthen så skægt. Det er sådan, en prank skal være. Den er ufarlig, og vi griner alle sammen af det. Du griner også af den nu. Ja, men jeg var virkelig presset. Det var ikke super meget arbejde, jeg kunne lave. Altså, som jeg sagde til min kæreste, at der var simpelthen nogle møder, jeg var simpelthen nødt til at udskyde, fordi jeg kunne ikke koncentrere mig. Jeg var simpelthen nødt til at løse, hvad var det, jeg skulle, eller hvem det her var fra. Jeg kunne ikke være i mig selv. Så det er sjovt, haha, når man kigger tilbage, ligesom meget alt andet, men i situationen var jeg virkelig presset. Men okay, jeg hører, hvad du siger. Næste gang, så skruer vi lidt op. Nej, det er okay. Hvad med dig? Jamen altså, jeg har været snothamrende syg. Nå, okay. Altså forkølelse? Ja, måske ikke. Det startede med noget forkølelse, som jeg for øvrigt aldrig får. Jeg bliver ikke forkølet. Jeg kan blive lidt snottet, så sover jeg, så går det over. Jeg blev rigtig snottet. Vælter ud af næsen, vælter ud af øjnene. 1,5 døgn efter begynder jeg at komme ovenpå, så får jeg feber. Okay. Og så lå det bare op og ned og op og ned, og jeg var helt færdig. Ikke nemt. En klassisk manflu. Nej, og jeg var ikke ved at dø. Jeg havde det meget skidt. Men jeg var ikke ved at dø. Og hvad der ellers skete, så har jeg fået... Siden vi har mødtes sidste gang, der har jeg mødtes med nogle håndværkere. De har kigget på vores garager, hvor vandet pisser ned, hver gang det regner. De har givet et tilbud på det, og de er i gang med at fikse det. Fedt. Som ikke engang en uge efter, vi har sagt ja til tilbuddet, så er de revet tag af det hele, og væggene er ved at blive pudset op, og døre er ved at blive blændet, og det bliver smukt. Fedt. Så nu bliver træningen lige så god, som det er både Gentofte. Så det bliver et rent træningscenter, du får ude hos dig selv? Planen, som jeg ser det, er egentlig ja, men i virkeligheden så kommer der sådan en dobbeltdør ud til terrasse, så jeg overvejer også at lave et udekøkken på terrasse faktisk. Fordi så kunne man ligesom slå op, og så kunne man enten være indenfor eller udenfor, og jeg kunne have noget musik, og det kunne bare være hyggeligt. Den der terrasse kan faktisk udnyttes markant bedre, tænker jeg, end den umiddelbart er nu. Så det er gået i gang. Og så er jeg begyndt at arbejde igen. Jeg elsker mit arbejde. Det er mange timer, det er hårdt, det er fedt. 3 uger i Florida, 3 uger i Florida, den trækker tænder ud. Kæmpe biler. Ja. Nej, jeg er vild med deres biler. Så det er... Men kæmpe parkeringspladser også. Kæmpe parkeringspladser, kæmpe biler. Det hele passer sammen. Jeg var faktisk imponeret over, at den truck, den truck, jeg kørte rundt i, tanken var en halv gang større end tanken på min egen bil, ikke? Og den kostede 25-30% mindre at fylde helt op. What the fuck? Det var bare, jeg tænkte, det er så sindssygt, hvor meget forskel der er på benzinpriserne. Ja. Men jeg er vild med det. Ja. Og Florida er også sådan et sted, hvor Florida Keys er nok et af de mest laid-back steder, jeg nogensinde har været. Er det rigtigt? Der er jo ikke nogen, der har travlt. De har bare ikke travlt. Det når vi nok. Nej, så når vi det næste uge. Er det ikke bare fordi, de rører super meget hash?
Det ved jeg faktisk ikke, om det gør. Der var en dag, hvor vi var i Key West, og så havde jeg får nogle smertestillende, som du ved, og så havde jeg faktisk glemt dem til frokost. Og så gik jeg ind på sådan en helt almindelig, det var ikke engang en butik, det var faktisk nærmest bare et skur på gaden. Og siger, prøv her, hvad har I? Og så det skal de op. Og så køber man bare det, man har lyst til. Ja. Og så behøvede jeg faktisk ikke tage de smertestillende før kl. 10-11 stykker om aftenen, der skulle i seng. Hvor jeg normalt har taget både klokken 2-3 stykker igen klokken 7. Ikke? Det var ret vildt. Og det er sjovt, fordi jeg kan huske, du skrev til mig det der med, må man bare gå ind og købe noget? Og jeg var faktisk jeg vidste det ikke, fordi min mor bor i USA, og jeg har været over et par gange, hvor hun har været nede. Men det gik så op for mig, at man skal faktisk have en recept. Jeg troede faktisk, det var en af de stater, hvor man bare kunne gå ind og købe nogle gummies, og så kører du bare. Men du kunne godt komme igennem uden recept, eller hvad? Ja. Jamen, de spurgte ikke engang. Oh, America. God bless America. Det er rigtigt. Det er smukt. Det er... men jo, det er... Florida var fantastisk. Ja, det er det. Det, der var lidt imponerende, det var faktisk, hvor stor forskel... Nu var jeg i Chicago tidligere på året. Hvor stor forskel der er på Chicago og Florida. Hvor Chicago, vi boede 2 steder, der var et konferencested, hvor vi var hele virksomheden sammen, og så var, inden vi kom dertil, så var der nogle stykker af os, der ligesom havde lejet os ind på noget Hilton eller andet. I den sydlige del af Chicago, men ikke virkelig Southside, eller South, hvad det nu ellers hedder. Til gengæld var det sådan, så når vi gik ud fra hotellet, den første aften ville vi ud og finde et sportsbar, og så går vi 2 blokke måske, og så begynder der at være brædder for vinduerne af biler, der er ødelagt, og du ved, så fandt vi, jeg drejer lige til venstre her, lige til venstre og tilbage samme vej. Det gik så stærkt. Fra her tør jeg godt være til, og her skal jeg ikke være. Videre. Det var ret vildt, og i Florida slet ikke. Der var i Miami, som lidt var en skuffelse, synes jeg. Der var det var faktisk det eneste sted, hvor vi rigtig så folk, der væltede rundt og var fulde og stofmisbrugere på gaden og sådan noget. Ellers så var det super, super fedt sted. Men igen, Florida Keys, det er heller ikke det fattigste sted i USA, man har taget hen, vel? Nej. Så på den måde, der var det ret fedt, faktisk. Ja. Det er nogenlunde det, der er sket, faktisk. Ellers Fair work og renovering af garage. Sygdom, så er vi kørende. Det er klassisk sommerferie ved at være slut, ikke? Det er skønt. Har du flere ting, som vi skal gennemgå? Fordi ellers så synes jeg, vi skal, eller du fortæller om. Ellers så tænker jeg måske, vi skal springe til det vigtige ting, der så taler om i dag også. Den sidste ting. Den sidste ting. Bring it on. Fordi der er din kone har punket mig for at finde ud af, hvad fanden det var. The big secret, eller hvad man kan sige. Du har noget, du gerne vil fortælle mig. Lad mig høre. Som jeg ville... Faktisk ville jeg bare fortælle dig det, uden at have det i podcasten. Men det er fordi... jeg har skabt så meget hype omkring det. Kom med det. Og jeg tænker... rolig nu. Jeg bygger lige stemningen, så vores lytter også lige kan få fornemmelse af det. Og jeg har skrevet til mig og spurgt... Er din kæreste gravid? Skal I flytte i hus? Har du fået et nyt job? Eller? Og det er... Man kan måske godt kalde det et nyt job. Men det er et fritidsjob. Okay. Jeg er blevet skribent. Sådan. Skribent? Ja. Ej, hvordan og hvorhenne? For noget, der hedder den... det bliver lige noget gratis reklame, kan man selvfølgelig sige på dem. Men det gør jo ikke noget. Den danske gamingforum. Okay. Det passer jo meget godt til dig. Ja. Og det er simpelthen... Ja, det er jo ham administratoren, Mark, han skrev ud til mig. Fordi jeg retsatte ham i en post, han har lavet på forumet. Og det var ikke sådan noget med, fuck, det er forkert, men det var bare sådan noget med lidt forvirring, sådan og sådan. Og så siger han til mig, det er super godt, velformuleret, det du skriver. Har du nogensinde overvejet at være skribent? Så tænker jeg sådan, overhovedet ikke, fordi du kender mig, altså det er ikke... Fedt. Men det sjove er, at en podcast, jeg lytter til, som samarbejder med den her forum, det er en, jeg lytter rigtig meget til, som hedder Arkaden. Og jeg har altid haft lyst til ligesom at være en del af det der gaming community. Jeg er jo kæmpe nørd. Og det er jo ligesom, jeg læser jo nyheder hver dag, specifikt på det. Og så tænker jeg, den viden, det kan jo lige så godt blive bragt ud til dem her. Men hvad skal du skrive om? Jamen det er alt i forhold til inden for gaming. Altså det kan være et nyt spil, eller noget, der er blevet udskudt. Nu har der været det her, der hedder Gamescom i sidste uge i Tyskland, i Køln.
Og der har jo været ekstremt mange annonceringer og nyheder for de forskellige spiludviklere. Okay, så det er primært kun computerspil. Det er ikke alle typer spil, eller hvad? Det er alle computerspil. Alle computerspil? Ja. Altså videogames. Ja. Altså ikke brætspil eller sådan noget. Nej, jeg er med. Videogames, okay. Cool. Og det vi så gør, det er, vi kigger nyhederne igennem dagligt, og så det vi synes, der er spændende eller relevant, det omskriver vi, og så lægger vi det op i den her forum til lidt mere simpel læsning. Okay, jeg er glad for, at du siger omskriver det, fordi det jeg oplever, når jeg læser nyheder, det er, at alle de store nyhedskanaler har taget det, der står på Ritzau, lavet en Google Translate på det hele. Måske har de kigget det igennem, måske har de faktisk ikke kigget det igennem, og så har de bare skudt det ud. Så det er 80% de samme ord, den samme måde, det står på, og det hele, når jeg læser nyheder. Ja. Og jeg siger, når jeg læser nyheder, fordi det er tungt, det er irriterende. Ja, og man kan sige, der hvor vi finder nyheder, der er det er jo lange artikler, dybdegående. Det vi gør, vi sådan handpicker lidt det, der er det vigtigste. Altså spil bliver udskudt, fordi. Ikke andet. Okay, cool. Ikke sådan noget med, det er fordi, at der er fyringsrunde, og den ene mand har mistet et ben eller et eller andet. Men hvordan så? Hvor ofte skal du skrive? Jamen, der er ikke noget, fordi det er jo frivilligt, så har vi ikke kun gjort det en uges tid, men jeg skriver gerne i hvert fald 2 om dagen, ikke? Okay. Sådan. Så det er jo, og det er jo blevet... Det er starten på noget nyt. Ja, det er blevet starten på noget nyt. Jeg tror, vi kommer til i dag lidt at tale om, hvordan gør du det der? Lige præcis. Det er meget relevant. Hvilket er ret relevant faktisk. Okay, det vi gør, det er, at vi fra gang til gang, der sætter vi os ned, og så finder vi nogle emner, eller et emne, vi synes er interessant. Og fordi vi begge to arbejder i tech og har gjort det i lang tid efterhånden, så har vi valgt, at i dag der vil vi gerne prøve at tale lidt om AI, altså Artificial Intelligence, eller på dansk kunstig intelligens. Lidt en snak om, hvad er det rent faktisk, det er. I kender det næsten med sikkerhed fra, når I bruger Instagram, når I får anbefalet videoer fra YouTube, når I bruger Facebook, ChatGPT og alle de her ting, der kommer frem. Men vi kommer til at tale lidt om, hvad er det? Vi kommer til at tale om, hvordan bruger vi det? Hvordan ser vi det ligesom påvirke den verden, vi kommer fra, som jo primært er tech-industrien, og vi arbejder begge to i globale virksomheder. Og noget af det, som vi også kommer til at tale om, det er i virkeligheden, hvordan kommer det her til at påvirke vores børn? Hvordan kommer det måske til at se ud om et halvt år? Hvad er det for nogle, hvad kan man sige, stemmer og meninger, der er ude på det store internet og i de communities, hvor man faktisk ved rigtig meget om det? Det er i virkeligheden, det er det, der kommer til at ske i dag. Så jeg synes, vi skal springe direkte ud i det. Ja, der er ikke andet. Fordi da vi startede med at finde det her emne, der var det fordi, jeg har lyttet til podcasts. Og jeg hører rigtig mange podcasts. Jeg hører meget tekniske podcasts, og jeg hører meget, hvad kan man sige, meget der handler om livet, om noget filosofi og noget. Og alt det her kommer lidt til at blive smeltet ned i AI. Så da jeg starter med at tage fat i dig, og siger, David, jeg har den fedeste idé, vi skal gøre det her. Ja. Det synes du var relativt ok. Indtil at sende dig 3-4 podcast og en artikel eller 2, og hver podcast varer 3 timer, og sagde, så tager du lige et døgn, og så er du med ovenpå, og så skal du også lave nogle dybe tanker om, hvad det betyder. Lige præcis. Og jeg glemmer det ikke. Og det var ikke bare, du starter bare stille og roligt med at sende et link. Sådan et, du skal lige lytte til den her. Og det svarer jeg ikke på. Jeg kigger bare på den. Nå, men fint nok. Det gør jeg bare lige ved lejlighed. Så sender jeg mig lige et nyt link. Så sender jeg mig lige et link til en anden podcast. Og så vi går bare fra 2 timer til et helt døgn med content. Og så siger jeg, Mikkel, er der en måde, vi kan gøre det, så jeg ikke behøver at rive en hel dag af min kalender for at sidde og lytte podcast? Jo, så sender du mig den her ene, som er den her Confession with a CEO, eller den hedder? Det hedder Diary. Podcasten hedder Diary of a CEO, og det er med Mo. Ja, Mo Goddard hedder han, ham der er gæster. Ja, han er en super interessant person for øvrigt. Det er en helt anden ting. Ja. Men den fangede mig. Ja. Og mest hele det der setting, også den måde, de lavede podcast på, stille og roligt. Det var
det er også lidt det, som man kan måske håbe, kvaliteten bliver her på et tidspunkt. Der er lang vej. Vi skal i hvert fald have en, der kan tale britisk-engelsk hele tiden, så smukt som han kan hosten. Men lige den fanger mig. Og jeg vil sige, op til, der havde jeg har faktisk ikke lyttet til noget andet, du havde sendt til mig. Det jeg havde gjort op til, det var at se sådan nogle videoer selv, sådan nogle AI in 10 minutes, sådan nogle ting. Hvor man fik at vide meget af det, man vidste. Men der var nogle ting i dem, jeg havde søgt på YouTube, hvor jeg synes, okay, der er der nogen, for der er stadig nogle mennesker, der snakker nogen fra The Economist, og nogle andre AI-specialister. Der er en masse folk, der bliver interviewet, jeg kan ikke huske dem alle sammen. Men der var bare ligesom lidt mere kompakt, hvor man lige fik, sådan nogle af de der pros and cons med AI. Ja, men jeg vil gerne udfordre dig i løbet af den her samtale på, hvorvidt det rent faktisk er tid nok at få det kompakt. Når man tænker på, hvor ekstremt det er, det der er sket, og det der sker lige for tiden. Hvor hurtigt den teknologi udvikler sig, men lige så meget, hvad den kommer til at betyde for vores samfund, er det så nok at få sådan en her 10 plusser og minuser kompakt på 20 minutter, fordi det er hele din verden. Det er alt det, du tror, og alt det, vi tænker, vi ved, hvordan er, der er revet op med rødderne. Og så skal man retænke det. Ja. Og jeg tror, det er derfor, at ikke kun det her, men nogle af de her tungere emner, der er det, når jeg hører podcasten, når jeg lytter til det, så er det som regel nogle specialister, der har været i markedet i lang tid, der bliver interviewet af nogle andre, der også ved en masse om det som regel. Men det er rigtig ofte 2-3 timer ad gangen, de her podcast varer. Ja. Og nej, jeg sætter mig ikke ned og binger 3 timer ad gangen, fordi noget af det kan jeg ikke forstå bagefter. Ja. Men det er sådan nogle store emner, og der er så mange små nuancer, at jeg dedikerer meget tid til det, fordi hvis jeg skal kunne forklare mine børn om det, eller jeg selv skal kunne tage stilling til det, så hjælper det ikke noget, at jeg har set den samme video som de 20.000 andre, eller 200 eller 300.000 andre på 10 minutter. Det er sådan en, det er i hvert fald for mig. Men jeg kunne tur med hunden 3 gange om dagen, ikke? Hvor nogle gange lytter jeg til det, andre gange, og specielt om morgenen, der er jeg faktisk begyndt slet ikke at lytte til noget. Fordi så har jeg tid til at tænke over, hvad det nu måtte være. Og jo, jeg dedikerer måske uhensigtsmæssigt meget tid til sådan en rabbit hole, der hedder AI. Det gør jeg måske, eller andre emner kost, som vi kommer til at vende på et andet tidspunkt. Jeg tror, at AI er blevet lidt, efter vi i hvert fald begynder at snakke om det, førhen har jeg været sådan lidt ligesom lidt ligesom TV2 er med det. Der var i Godaften Danmark, eller Godmorgen Danmark i weekenden, hvor de havde, hvor emnet var også AI. Så du det? Nej. Okay. Jeg ser slet ikke almindelig fjernsyn. Nej, okay. Men lige det her, der synes jeg faktisk, det var meget interessant, fordi de sagde, ja, i dag kommer vi til at snakke om AI, og så var der ligesom pause og så videre, så har de nogle andre segments, og så vil de komme tilbage til. Og jeg synes, det var ret spændende, fordi hvad er TV2's take på AI? Og inden jeg lige kommer ind på det, når jeg tænker AI, efter vi ligesom har haft vores snakke, og skal til at have vores snak her snart igen, så når jeg tænker AI nu, så tænker jeg det lidt ligesom universet. Okay. Altså det er ubegrænset. Altså jeg kan ikke. Det er svært at favne det i mit hoved, hvor hurtigt det ligesom kommer til at eskalere sig her. Eller det allerede er, mere end måske allerede ved nu. Også lidt alle den podcast, som med Mo, hvor der er bare sådan, det er svært at ligesom at sige, hvor er vi henne nu, fordi jeg tror, vi er meget længere end TV2 ligesom kommer og siger. Og det vil lige komme tilbage til TV2, fordi det de så gjorde, de havde så hyret deres gadget, som er kæmpe fan af, David Gulager. Jeg har et billede, hvor vi står sammen her på øvrigt. Jamen, jeg har kæmpe bromance til Gulager, hvor de så snakker om, jamen David, David Gulager, fortæl os lidt om AI. Jamen, der er forskellige måder med AI, og der er ChatGPT, og
han fortæller om, hvad han bruger det til hverdag. Altså han bruger det meget i forhold til inspiration til opskrifter, og hvis der er et eller andet, han skal have forfattet, så bruger han det som en sparringspartner. Alle de her ting. Og viser, hvordan det fungerer, så herre og fru Danmark kan ligesom forstå, hvad er det egentlig er? Hvad er det her ChatGPT er? Hvad er det, hvordan kommer det til at have indflydelse på vores hverdag? Bare helt, hvad jeg vil sige, lavpraktisk, hvad det egentlig er. Om du kan bare bruge den til at få en opskrift ud fra, hvad der står i dit køleskab. Men hvad var så deres tilgang, deres syn på ChatGPT, det er en avanceret Siri. Det er en avanceret Siri. Ja. Det er en udvidet Google. Du kan. Ja. Okay. Og der synes jeg, der manglede der bare lidt det der, hvad det har af betydning. Altså hvad kan det have af betydning? Jeg tror ikke, de ved det. Nej, men det er det, jeg synes, der var interessant efter at se det, hvor man ligesom har, når du sendte mig den podcast, der var også meget andet, du sendte til mig, hvor jeg tænkte, holy fuck, det er jo noget, det er ikke for sjovt det her. Altså, nej. Det er jo noget, vi skal tage ret seriøst. Det som, for det første, ja, det er noget at tage seriøst. Jeg tror måske, at det der er ved helt almindelig fjernsyn, og som også er en af grundene til, at jeg ikke ser det, det er, de har 5-10 minutter til at forklare noget. Og det er det. Ja. Og det er stort set ligegyldigt, hvilket emne det er. Ligegyldigt hvilket tv-program det er, så er det ikke tid nok. Deadline på DR2 varede engang en time. Nu har jeg lige set Deadline for ikke så lang tid siden i forbindelse med to forfattere, der snakkede om det med koranafbrændingerne. Og det var 30 minutter, inklusiv intro og outro, og der var måske 5 spørgsmål. De fik lov til at svare på de 5 spørgsmål hver. På noget, der fylder så meget. Ja. De blev ikke enige, det nåede ikke til nogen kompromiser, og de havde kun en halv time. Det er lidt det samme, der sker, når de bruger 10 minutter eller kvarter om morgenen i Godmorgen Danmark i weekenden, hvor de har bare ikke tid nok. Men tror du, at de ved, når vi kommer lidt ind på det, sådan, hvad det kan rent faktisk have af konsekvens for samfundet? Det ved jeg ikke, om de gør. Fordi det er jo ikke, altså... Prøv at forklare, hvad du mener. Når du siger, hvad det kan have konsekvens for samfundet, så prøv at fortælle, hvad du ligesom har fundet ud af nu. Hvor er du henne nu? Og hvorfor tænker du, at det kan have en eller anden konsekvens? Altså, den konsekvens, som det kommer til at have, hvis det kommer til at fortsætte, som det gør, uden der ligesom er en eller anden kontrol, det er jo, at folk kommer til at miste deres arbejde. Helt af sig selv. Hvem er folk? Altså, jeg har en god idé om det, men hvad mener du? Jamen, det er jo... Nu vil jeg ikke sætte folk ude på en pedestal eller noget som helst, men det kan jo være... Nu synes jeg, det er lidt sjovt. Nu tager vi sådan en som David Gullaert, noget journalistik. Han sagde netop selv, jamen jeg bruger det her til ligesom at generere noget content. Hvorfor skulle man så ikke bare erstatte ham med en robot, hvis han bruger den til at generere content? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Det er det. Altså, hvis den er intelligent nok til ligesom at hjælpe ham lidt på vej, hvorfor skulle det så ikke være en komplet erstatning? Og så sparer man ligesom den journalist. Jeg tror måske, at det er... en ting er, at jeg kan spare en journalist. En anden ting er, at virksomhederne på nuværende tidspunkt ikke er helt klar over, hvordan de skal bruge det. Nej. Og jeg kan se det både i min egen virksomhed, men også ikke min egen, der hvor jeg arbejder, men også i nogle af de virksomheder, jeg taler med, at de har forskellige måder at gå til det. Men stort set alle sammen er rigtig bange for, at deres IP, altså deres intellectual property, det som de lever af, den viden, de har lavet opbygget, at den bare forsvinder. Fordi lige nu er der ikke rigtig noget, der beskytter den viden, hvis du først lægger det ind i eksempelvis ChatGPT. Eller hvis du tager dine billeder og lægger ind i Adobes. De har en Adobe Creative Suite, hvor de har noget AI inde, der er helt fænomenalt. Eller Stability AI, som har Stable Diffusion og de har en række af programmer, der kan mulige ting. Men det, der er lidt af fælles for alle dem her, det er lige snart du lægger noget ind, så lærer den her AI tingene, og den husker det, den bruger det, og den genererer nye ting ud fra det, når andre folk prompter den på den samme måde.
Og måske vi skal... Og på den måde, så kan man sige, sådan en virksomhed, der arbejder med en vidensbaseret virksomhed, hvis de først lægger det derop, så kan ingen garanti for, at det ikke bare er ude på det åbne internet. Så virksomheder er svært ved at finde ud af, hvordan de skal bruge det. Og jeg tror måske, at det er en af grundene til, at virksomhederne er svært ved at finde ud af, hvordan skal det bruges. Ja. Men jeg kan godt forstå, når du siger, hvorfor skal man ikke bare skifte ud? Og hvis vi kigger på noget af det, der er sket med Hollywood eksempelvis, vi talte om det kort sidste gang, hvor ikke rigtig nogen af os var fuldstændig skarp på, hvad der egentlig er sket. Nej. Men en del af de strejker, der foregår i Hollywood, er blandt andet, fordi nogle af de store produktionsselskaber, de har set, jamen hvis vi kan tage 3, 4, 5 billeder i 2D af folk, og vi kan få dem til at indtale x antal sider, så behøver vi slet ikke at have skuespilleren. Nej. Så kan vi generere, 100% generere den her person til at bevæge sig, sige de rigtige replikker, have det rigtige ansigtsmimik, græde på det rigtige tidspunkt, gøre alle de her ting ved brug af AI. Ja. Så jo, lige pludselig, så kan jeg jo godt, hvis jeg var skuespiller, sige, og måske hvis jeg var upcoming skuespiller, sige, okay, hvorfor skal I have rettighederne til mig? Og hvornår tjener jeg penge på det? Ja. Det er jo ikke ligesom i gamle dage, hvor så var du med i noget, du blev mere kendt, og du lavede noget, hvis du Brad Pitt, noget model, noget ved lige siden af, og der var nogen, der synes, du var et kønt ansigt, og så blev du en stjerne over tid. Hvis der er nogen, der køber rettighederne til dig fra start, så kan de gøre dig ældre, de kan gøre dig yngre, de ejer dig for evigt. Ja. Der kan jeg godt forstå, at der er nogen, der bliver bange. Men det er i virkeligheden et af de steder, hvor kan man på nuværende tidspunkt lave Hollywood-kvalitet film 100% på AI? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke på endnu. Men det handler om, når jeg siger det, så mener jeg skrive det, producere det, alt sammen. Der tror jeg ikke, vi er endnu. Men kan det ske om 5 år? Hvis det fortsætter, som det gør nu, så tror jeg godt, det kan ske om 5 år. Ja. En ting, der måske er vigtigt at bare lige berøre, nu hvor vi er ved det, det er, hvad er det egentlig AI, hvad kan man sige, ikke hvad er det er, men hvad er det egentlig, der gør det så specielt? Og når vi siger artificial intelligence, så er det rigtig mange forskellige ting. Men hvis vi nu tager ChatGPT som et rigtig godt eksempel, fordi ChatGPT har været i nyhederne, og der findes rigtig mange andre ChatGPT'er, ikke kun OpenAI's. Der findes efterhånden ret mange af dem. Det, der gør det rigtig specielt, det er, at man ved faktisk ikke rigtigt, hvorfor den gør, som den gør. Den har lært tingene selv. Ja. Fra ChatGPT 3 eller ChatGPT 3.5 til 4.0. til 4.0, der blev ændret meget, meget få linjer kode. Og derfra så opførte den sig markant anderledes. De ved ikke hvorfor. Nej. Så de store chat-programmer, der kører nu, det er i virkeligheden nogle store black boxes, hvor man kan godt se det output, der kommer, og man kan se, hvad er det for et datasæt, de har, men hvorfor den gør, som den gør, aner man bare ikke. Det er både godt og skidt. Fordi hvis vi nu kigger på ChatGPT... Og det er bare lige, nu går videre. Og det er netop derfor, at det for mig er ligesom et univers. Ja. At mennesket ikke kan fortælle os, hvorfor den gør det, som er menneskeskabt endda. Hvorfor tænker den her person, eller robot, næsten som et menneske? Ja. Hvordan kan den generere noget, som ikke eksisterer i det datasæt? Men jeg tror at hvis du fuldstændig firkantet, så ChatGPT gætter sig frem til, hvad den skal skrive. Den er bare så ekstremt hurtig. Ja. Og vi ved ikke, hvordan den gætter sig frem til det. Nej. Vi ved ikke, hvordan er det, den bliver bedre. Det er lidt det. Et rigtig godt eksempel er, at Google, eller så er det Facebook, jeg mener det er Google. Google har hele deres DeepMind bagved. Deres DeepMind er trænet i, jeg kan ikke huske, flere hundrede forskellige sprog og dialekter. Den kunne lige pludselig tale et sprog, hvor den ikke havde noget datasæt. Og de har aldrig givet den datasættet.
Nej. Så da de gennemgik datasættet og kigger på det, siger hov, men der er kun 1-2% af det hele det her kæmpe datasæt, der er i virkeligheden af det sprog, og den taler det flydende. Ja. Det er sådan lidt en, hvorfor det? Ja. Og hvorfor lige det sprog? Og hvorfor lige det sprog? Det er sådan næste ting, men man ved det ikke. Nej. Og hvad tror du? Altså, og det er sådan nogle ting, hvor man kan sige, folk der måske er sådan lidt sci-fi fokuseret og tænker straks noget som The Terminator, ikke? Altså, at maskinerne tager over, fordi den bruger lidt noget viden, som vi ikke... Når man spørger noget ChatGPT, så vil den altid sådan svare med noget hurtigt og oftest også korrekt, men den kan også gøre noget, der er forkert. Der er jo ikke nogen, der siger, at det, den siger, er 100% rigtigt. Og det synes jeg også er interessant. Den er jo også ligesom programmeret til at være menneskelig, altså at fejle. Og det synes jeg er farligt. Altså, I AI-verdenen bliver det kaldt for hallucination. Ja. Og den er ikke programmeret til at fejle. Nej. Men den ved, den skal fejle for at virke menneskelig, eller hvad? Nej, den opfinder bare ting. Ja. Lidt ligesom mennesker bare nogle gange opfinder ting. Men tror du, når den siger det, at den reelt tror på det? At det er det rigtige? Nej, men du kan udfordre den på det og sige, prøv det du fortæller mig, det er jeg faktisk ikke sikker på helt korrekt. Prøv at fortælle mig, hvor du har fundet ud af det henne. Men så vil den begynde at kigge på det. Har du prøvet at gøre det? Så vil den prøve. Ja, så vil den bare begynde at padle og sige, nå, det beklager jeg, men her er der måske noget andet. Men det er rigtigt. Og det kan man bare blive ved med og blive ved med. Yes. Den anerkender fejlet, hvis man kan sige det, men hopper bare straks videre med en anden forklaring, som er lige så dårlig søforklaring. Eller hvis du sidder og spiller Wordle, og den ikke fatter en skid på 5 letter words. Nej. Den der, det synes jeg er interessant. Fordi det er jo en af måderne, du bruger det på, hvor det faktisk fejler. Ja. Og for det første, det er fucking snyd, når du spiller et spil mod andre på nettet. Nej, jeg spiller mod mig selv. Okay, du spiller mod dig selv. Ja. Og du spiller, jeg har ikke helt forstået spillet andet end det er noget med at gætte nogle ord, og du har nogle ledetråd, du ved, det første bogstav er noget, og nogle af de andre er noget. Jeg sætter lige scenen. Okay, sæt scenen for spillet. For spillet, ja. Spillet hedder Wordle. Det er sådan en New York Times ting. Du har, jeg tror det er 6 forsøg til at finde et ord på 5 bogstaver. Amerikansk eller engelsk ord. Ja. Når du gætter, hvis du nu for eksempel skriver bear eller bears, så vil den, hvis der er E eller A i ordet, så vil den markere det med gult. Okay. Hvis det er grønt, så er det det rigtige sted, du placerer det bogstav. Okay. Så nogle gange så får jeg, hvis jeg nu skriver bear, så siger den E er rigtigt, men A er gult. Så A skal være et andet sted. Okay. Så det jeg kan gøre, så kan vi sige, så er måske noget, hvor jeg begynder at blive lidt presset. Jeg har et forsøg tilbage. Jeg ved, at der er E i bogstavet, og det skal være her. Og jeg ved, at der er et A og et R. Men jeg ved ikke, hvor A og R skal være henne. Ja. Og jeg har brugt en masse ord, dem krydser dem af, så jeg ved, at jeg har X, Z, H og O osv. Der er nogle andre ord. Der kan jeg godt føle mig lidt presset. Og så tænker jeg, ChatGPT, du må give mig nogle valgmuligheder. Jeg har et forsøg tilbage. Jeg fortæller den først ved indrømme. Jeg gav den ikke en kontekst. Jeg skrev bare, giv mig et bogstav på 5 ord, der indeholder de her bogstaver. Mm. Så skyder den afsted med en masse ord. Og det, der irriterede mig allermest, det var, at den gav mig måske kun et ord til at starte med. Så man kan så bare sige, giv mig 10 ord, så giver den dig 10 ord. Ja. Så siger jeg, fint. Jeg har brug for et ord, hvor E er på andenpladsen, og A er på tredjepladsen. Ja. Giv mig 10 ord med det. Den gør det ikke. Nej. Den putter E i starten, eller finder andre ord, hvor bare E er inde. Jeg synes jo, det er dejligt befriende. Fordi der er et eller andet her, den ikke har forstået. Så kan det være det, fordi den ikke har forstået reglerne. Det kan være det, fordi at den netop har forstået reglerne, og den ved, det er dig, der spiller mod dig selv og David. Ja. Du burde selv gøre det. Hvis du ikke vinder det, så er du tabt. Så må du starte forfra. Jeg ved ikke, hvad reglerne for det er, hvis du fejler. Men det hvor jeg tænker, at når jeg lige præcis pinpointer den del, så er det fordi, det er et af de steder, hvor AI kommer til at betyde mere og mere og mere. Det er, når folk er bange for at lave fejl, eller når folk skal have en bedre high score end andre, eller hvad det nu måtte være, hvor folk tænker, nej, jeg er lidt presset, jeg kan ikke lide at fejle. Fuck, så hopper vi direkte til AI. Giv mig svaret. Ja. Det er jeg ikke sikker på godt. Nej.
Og jeg er ikke sikker på, at det er sundt. Fordi når de bliver bedre, så kan du de facto ikke tabe længere. Nej. Og hvordan finder man ud af, om det spil, du spiller mod dine venner online, eller det, du nu gør, i virkeligheden er dig og mig, der spiller, eller om jeg spiller mod en AI, fordi David han har ikke lige tid til at svare, eller David han vil hellere lige. Og lige pludselig, så giver det bare et skævt billede af noget, som i virkeligheden, hvis vi er helt ind til kernen, så betyder det ikke noget, om du vinder det der spil. Det gør ingen forskel for dig, andet end din stolthed, hvorvidt du vinder det. Eller hvis vi to spiller sænker slagskib, whatever det nu må være, så betyder det ikke noget, om den ene eller den anden vinder. Nej. Men hvis det er så let at gå til det og sige, jeg har lige brug for hjælpen her, bare fordi det er der. det er der rigtig mange, der vil tænke. Der er rigtig mange, der vil tænke det, og jeg vil sige, når man kigger på, hvor let, eller i virkeligheden lige da det ramte os med ChatGPT 3.0 eller 3.5, hvor folkeskolerne og universiteterne og gymnasierne i høj grad brændte fuldstændig sammen og sagde, shit, nu kan vi ikke give skriftlige opgaver, vi kan ikke gøre noget som helst. Nej, de har ret. Fordi vi som mennesker er som regel designet og bygget sådan, at vi vil gøre det, der er lettest. Ja. Og hvis det, der er lettest, det er slet ikke at gøre det selv, så er det det, vi gør. Ja. På vores uddannelse, i hele vores uddannelsessystem, så synes jeg, det er et problem. Jeg kan bare heller ikke se, at vi kan undgå at bruge det. Nej. Og der er nogle skoler, der allerede har accepteret, lige da det kom ud, hvor de faktisk sagde, det skal bare bruges. Det må gerne bruges. Men hvordan vil de kontrollere det? Hvordan er rammerne for at skal bruges så? Nå, det må vi spørge dem om, fordi jeg ved ikke, efter det, så ved jeg ikke, om det har, altså der er jo stadig nogen, der har zero tolerance, men du kan jo ikke, igen, hvis du beder dem om at skrive en stil om Shakespeare til en engelsk, der er jo ikke noget plagiat, for det er jo random hver gang, det den skriver. Men i folkeskolen handler det ikke så meget om plagiat. Og i gymnasiet handler det ikke så meget om plagiat. Der handler det om, jeg tror vi havde snakken, der handler det om det med, når du tager en uddannelse, så lærer du nogle færdigheder. Ja, det er rigtigt. Noget af det er at skrive, at lave sætningerne rigtigt, at have noget forståelse for, hvad det er, du læser. Og hvis du læser Shakespeare, så handler det ikke kun om, at man kan gengive historien. Det handler også om, at der er nogle lidt mere universelle og store ting, der sker i mange af de her Shakespeare-noveller, vil jeg kalde dem. Og det er jo en af grundene til, at du skal læse det, udover jeg tror, at det er på curriculum på alle gymnasier, hvis du er sproglig, ikke? Jo. Men altså, når man tester ens færdigheder, ser jeg kun, at der er man nærmest nødt til at blive låst inde i en sølvpapirslokale, hvor man ikke har adgang til nettet. Ja. Fordi det er jo den eneste måde, du kan reelt teste en persons færdigheder i dagen. Og vi kan komme... Ja, lige nu, der er det rigtigt. Ja. Fordi hvis du har adgang til nettet eller din telefon, så kan du bare sige, okay, jeg har det kan også være matematik for den sags skyld. Altså alle typer eksamener, der er i grundskolen og gymnasiet for den sags skyld. Universitetet også. Jamen også universitetet. Alt sammen. Alt. Det kan jo i princippet blive gjort. Altså jeg er på en måde glad og ked af, at da jeg tog min masters, at jeg ikke havde ChatGPT, for der har været virkelig mange gange, hvor jeg bare tænkte, hvordan skal jeg formulere det her, hvordan skal jeg tackle det, hvordan kan jeg analysere det her, og alle de her ting. Men man kan sige, da det ikke var tilgængeligt på det tidspunkt, det fik mig alligevel til at tænke, og nu ved jeg også bare selv, når jeg ikke magter at tænke, så kan jeg bare tage min telefon op og sige, hvad er det der? Altså, så siger den bare, jamen det er jo sådan og sådan, og det er sådan, verden hænger sammen, og hvis du scorer sådan, jamen, så rammer du bedre plet, eller et eller andet, ikke? Altså, det er der, jeg kommer til at være bange for, at vi bliver måske bare lidt dummere, fordi sådan havde man det også lidt, da Google og søgemaskinen kom til, ikke? Altså... Nej, det tror jeg ikke. Altså, ikke med Google og søgemaskinen, men lommeregneren. Ja. Okay, lommeregneren. Autocorrect, jamen, jeg mener lommeregneren, fordi Google og søgemaskinen skulle du stadigvæk selv trykke på linket, læse det. Du fik ikke bare ting serveret. Nej. Du gik ikke ned på biblioteket længere. Det betød bare, at dit bibliotek var online, og du havde al verdens ting. Men det du stadigvæk har et behov for at gøre, når du er på Google, og måske i højere grad nu end tidligere, det er, er det rigtigt eller forkert, det jeg læser? Fordi alle kan lave et website, der ser topprofessionelt ud. Alle kan skrive nede i bunden 10 referencer til ting, som kan være andre website, andre har lavet, og intet af det behøver at være rigtigt.
Jeg tænker måske, for eksempel, hvis man tager en eller anden... jeg kan da huske, da jeg sad til... I min bachelor, der havde vi noget erhvervsret. Ja. Der er nogle paragrafer, der kan betyde nogle forskellige ting. Og de var ret gode til at gøre sådan, at der var 3 valgmuligheder for en paragraf, og de lød relativt ens. Der er en måske og ikke, og det kan man ikke-agtigt formulering. Det var da meget nemmere bare lige kopiere det og smide den, fordi så fik du den rigtige forklaring. Ja. Der er ikke noget der, for det er en paragraf, og den læner sig kun op af én ting. Men lige præcis når du har lovgivning, og specielt, nu ved jeg ikke, hvordan det er i andre steder, men i hvert fald i Danmark, der er det sådan, når du har en lovgivning, så udkommer den, som den ser ud her, der er paragraf 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, men så er der også en lovgivning med forklaringer på samme website. Ja. Den hedder dansklovgivning.dk. Men i hvert fald, det betyder, at du kan faktisk gå ind og læse det, og så kan du sige, hvad er det, de mener med den her paragraf? Og det er jo virkelig svarene på de spørgsmål. Ja, men når du sidder til eksamen, så har du ikke tilgængeligt, fordi det er jo mere eller mindre vigtigt, at du kan det som udlandslærer, så du altid bare lige kan sige, det er paragraf det, det er paragraf det. Men så er spørgsmålet, når vi nu kigger på det og kigger på uddannelse, er det overhovedet nødvendigt at have det længere? Er det overhovedet nødvendigt at kunne det her som udenrigslærer? Fordi allerede nu er du næsten lige blevet færdig. Men for 5 år siden, der var jo ikke nogen af advokaterne eller erhvervsjuristerne, der bare lige kunne det på udenrigslærer. De har måske taget tingene for 10 år siden, 20 år siden færdig, eller taget deres uddannelse færdig, og fået så har lovgivningen ændret så mange gange siden da. Så alligevel slår de det op i forskellige opslagsværker. Så er det nødvendigt at have den der udenrigslærer nu? Altså det er jo... Det ved jeg ikke, om det er. Jeg tror, at når man står i en retssal eller andet, så er det altså ret fedt måske, hvis man er noget, man er uforberedt på, at man ligesom har hele kartoteket op i hovedet. Det er det, der gør, at man er en stærk jurist, og ligesom kan, eller advokat hedder det, til at ligesom at kunne forsvare sin, eller... forsvare sin klient. Ja, lige præcis, ikke? Ja. Men det jeg tænkte på, hvad du sagde med udlandslærer, da jeg tog for eksempel matematik B, for at kunne tage min bachelor, der var hele undervisningen, der lærte vi, hvordan vi skulle bruge en lommeregner. Ja. Det var ikke ligesom dengang, jeg gik i gymnasiet eller folkeskole, hvor vi skulle bruge fingrene, eller for eksempel metoder på et stykke papir. Nu bliver man uddannet i at bruge en lommeregner. Da jeg gik på HTX, blev vi også uddannet i det. Ja. Men der var det også der var det bare kompleks matematik fra start. Ja. Der var ikke noget af det, der var simpelt. Nej. Der var stort set ikke noget af det, vi dengang i hvert fald kunne regne på et stykke papir, vel? Så der var det også, hvordan bruger du de her lommeregnere? Og tror du ikke måske, at det måske er den vej, man skal hen, og begynde at udfordre folk, der nærmest er, altså komme med nogle, man kan sige, umulige opgaver? Men hvad mener du? Når du siger, komme med nogle umulige opgaver og udfordre dem, hvad mener du så? Jamen, det kan for eksempel være sådan noget med, det kunne være en matematikopgave, der kunne sige sådan noget med, hvis du havde et rumskib, eller hvis du havde en bil, der kun kunne køre, men også kunne sejle på vand, hvor mange dage vil det tage at køre rundt om jorden x antal gange? Det er jo ikke en umulig opgave. Nej, men ud fra måske en person, der går i 4. klasse, er det en ret hård opgave. Jeg tror ikke, at... Og det er jo bare for at sige, man kan sige, det man ordret siger, kan man jo bare smide på ChatGPT, og så kommer med svaret. Ja. Og jeg siger heller ikke, at det er løsningen, men jeg tænker bare, at man har jo ikke altid gået i skole, og så har du fået, så har kravet været, at du skal købe den her matematikbog, og så skal du lige købe en lommeregner til 3.000 kroner, før du starter. Nej, men det er jo folkeskolen. I folkeskolen, der har det altid været, du starter, så har du noget papir, så skriver du, så gør du. Ja. Da jeg gik i folkeskole, der fik vi en ny bog hver år. Ja. Det gjorde man ikke. Da du nåede i folkeskole, der var nogen, der havde visket ud, garanteret fik man kopier af bogen eller sådan noget, ikke? Jo. Præcis. Bare roligt. Jamen det er... Så tingene ændrer sig, men i folkeskolen er der nogle basale færdigheder. Læse, skrive, forhåbentlig lære noget matematik, noget hovedregning. Du skal lære lidt om samfundet. Du skal... I virkeligheden ville det være skønt, hvis man også lærte noget om kritisk tilgang til verden, men det gør man ikke rigtigt. Men der er de her basale færdigheder, du skal lære. Der er noget biologi og nogle andre ting også. Der er nogle ting, du får at vide i folkeskolen. Det er jo ikke før
du begynder at komme i de sidste klasser, og du bagefter tager noget, om det så er håndværker, eller om det er noget HTX, eller om det er gymnasiet, eller hvad det nu ellers måtte være, du tager bagefter, så er det jo først der, du rigtig begynder at skal bruge en lomregner. Det er jo først der, det begynder at blive bare lidt komplekst. Der er ikke noget af alt det, man lærer i folkeskolen, der er komplekst nok, til du ikke kan sætte dig ned med et stykke papir, hvis du har tid nok. Nej, men jeg er helt enig. Det er jo mere den der tilgang, hvordan man skal forberede. Fordi jeg ser for eksempel på min nevø nu, som er lige fyldt 4. Ja. Han sidder allerede med en iPad. Altså, der går ikke lang tid, tænker jeg, før at han ligesom får åbnet op for ChatGPT. Jeg ved det ikke. Det håber jeg, der gør. Altså, men det er sådan en helt anden ting. Altså, det gør han jo. Altså, han skal jo nok selv finde ud af det. Altså, det er jo... Men han har ikke noget... Du skal på, han har ikke noget... Du kan ikke bruge LLM, altså Large Language Models, kan du ikke bruge til noget, før du stiller den spørgsmål. Den aktiverer dig ikke af dig selv. Nej. Det er jo ikke ligesom YouTube. Det er ikke ligesom Facebook. Det er ikke ligesom YouTube. Det er ikke ligesom simple computerspil. Det er ikke ligesom TikTok. Det er ikke ligesom Shorts, eller hvad det nu må være. Det er lavet for bare at aktivere dig. Her, der bliver du nødt til selv at give noget input. Du bliver nødt til, hvis du virkelig skal nå ud af det, faktisk at stille nogle ret omfattende spørgsmål. For at du kan få noget ud af det. Så børnene, nej. Jeg tror, første gang vi kommer til at se det her bliver et problem, det bliver, når folkeskoleeleverne siger, jeg gider ikke skrive om Karen Blixen. Giv mig, og så får du 3.000 år om Karen Blixen. Ej, det lyder ikke som om, det er mig. Her har du 10 andre opgaver, jeg har lavet. Hvad lige så få det til at lyde lidt mere som mig? Ja. Bang, så gør den det, sådan afleveret. Ja. Det er et problem, men det er ikke de små. Fordi de skal aktiveres. De fatter det jo ikke. Det er jo ikke fordi børnenes hjerne udvikler sig hurtigere, så de pludselig i en alder 5 år begynder at stille virkelig komplekse spørgsmål om universet. Nej, fordi, men de får heller ikke stillet nogle kritiske, altså nogle svære spørgsmål. Jeg fornemmer bare nu, at det de kan nu med den teknologi, som vi ligesom er opvokset med stille og roligt, vi har jo ligesom set teknologien udvikle sig i lidt andet, lidt ligesom vores forældre har, så har vi ligesom kommet, man kan sige, i en sjov tid, hvor det er gået stærkt. Men de er jo kommet i en tid, hvor det går exceptionelt stærkt. Altså, hvor man nærmest tænker, at okay, et år, så var det en iPad, nu er det VR, nu er det AR, og hvad er det næste? Det er chip i øjet. Et eller andet. Det kommer til at gå så stærkt, så vi føler lidt ligesom vores bedsteforældre måske. Hvis vi ikke ligesom følger med. Men bliver det så et problem for os eller for dem? Jeg tror, det... Når jeg spørger på den måde, så er det fordi, hvis... Det er jo dem, der skal... Okay. Altså, ja. Jeg ved ikke, hvem der bliver et problem for som sådan. Det kommer jo an på... Altså, man kan ligesom sige... Lad os tage et eksempel i dag. MitID og NemID, det er et problem for folk, som ikke interesserer sig for teknologi. Men man er jo lidt nødt til, at hvis du skal have adgang til din bank, som uanset hvem du er, så skal du MitID. Yes. Der er ingen vej udenom. Nej. Der er bare nogen, der nægter at bruge det. Og så går de jo ned til borgerservice hver eneste dag, få et brev, eller hvordan det hele fungerer. Altså, det er virkelig lort, hvis man ikke bare har en smule interesse i det. Fordi ellers så har du ikke engang adgang til dine egne penge. Nej. Og det der kommer til, hele den trend, den fortsætter jo. Men jeg tror, det kommer til at ramme lang tid før du overhovedet ser den trend. Det er det, jeg mener. Fordi det, der kommer til at ske, det er, at når det udvikler sig så hurtigt, som det gør nu, og i virkeligheden så er der et par ting, som gør, at det bliver et problem, og dem kommer lige tilbage efter. Når det udvikler sig så hurtigt, som det gør nu, så er det et spørgsmål om, hvis du starter en universitetsuddannelse, eller er i midten af en computer science uddannelse nu, så er det ikke sikkert, at du skal bruge den bagefter. Nej. Jeg vil gerne programmere. Okay. Det er ikke sikkert, at du kommer til at programmere noget som helst om 5 år. Nogle af de største virksomheder, blandt andet nogle spilvirksomheder, de er allerede der, hvor de siger, at vi kommer ikke til at ansætte flere programmører. Vi har ikke behov for flere programmører. Vi har behov for, at de vil arbejde mere effektivt. Vi har behov for, at vi tager den her teknologi til os. Vi har ikke behov for dem. Fordi flere programmører giver os ikke et bedre resultat eller et hurtigere resultat. Fordi det bevæger sig hurtigere nu med teknologien. Så det, der kommer til at ske, det er, at vi kommer til at se nogle af alle de jobs, som er jobs, hvor folk er højt betalte. Det er jobs, hvor at man på en eller anden måde er afhængig af computer og teknologi, kommunikation oftest, og kreative fag. Alle de her jobs er i fare. Uden undtagelse. Der er ikke et eneste af dem, som ikke vil være i fare. Vi sidder og taler med en kunde for tiden, hvor de snakker om, at i stedet for at have, de har
i deres quality assurance team, der har de 25 mand lige nu. De ser, at de kan klare det hele med 2 mand. På grund af og få et bedre resultat. På grund af, at de får noget machine learning, AI, eller hvad? Ikke engang machine learning, fordi at de ser, at AI nu kan teste deres kode. Så de kan smide kode direkte ind i det. De kan køre hele processen igennem, og de kan få et svar, de kan få det sådan her, i stedet for at bruge 2-3 dage på at teste noget. Så lige pludselig, så har de ikke behov for alle de der folk. Og det er ikke fordi, de har andre jobs til dem. De har ikke behov for dem. Det er folk, som højt uddannet, dybt specialiseret i deres løsninger. I hele konteksten i deres systemer. Og hvordan det skal leveres til kunderne, og hvordan kunderne bruger det. Og det behøver de ikke længere. Det var væk. Hvad tror du, altså nu snakker vi om, at folk bliver nærmest likvideret på grund af deres profession, fordi at de... Likvideret? Jamen, okay, det er måske lige hårdt sagt. Det var meget hårdt sagt. Ja, men de mister et arbejde. De mister et arbejde, og man kan jo sige, man kan nærmest sige, alle inden for sådan noget metal og skrift og journalistik, alle mulige, altså selv måske noget kreativt, fordi de kan jo sagtens også, jeg så, hvad var det? Der var en eller anden, der har vundet en pris for et billede. Som AI genererede. Og han gik op, han fik prisen og sagde, jeg kan ikke tage imod den her pris. Ja, fordi jeg ikke selv lavede det. Ja. Det synes jeg er skræmmende, fordi hvis vi ikke engang kan som personer udfolde os sådan rent kreativt, og vi kan ikke kæmpe mod det som en robot laver, rent kreativt mæssigt. Hvis den kan gøre det bedre end os, rent kreativt mæssigt, fordi så hvordan kan vi så vinde? Men jeg er ikke sikker på, at det skal være vinde, ikke vinde. Det er den første ting. Sådan tror jeg ikke, det kommer til at være. Men det du skal huske på, det er, at når du siger robot, så har folk, der lytter til det, meget forskellige billeder af robotter. Ja. Fordi jeg ved godt, hvad du mener, fordi når du siger en robot, så siger du, at det her det er en AI, der kan nogle forskellige ting. Den har, måske er det en narrow AI, der har noget bestemt, den er god til. På et senere tidspunkt bliver det general AI. Ja. Men det er det, du mener. Når jeg tænker kreativt, så vil der stadigvæk være kunstnere, der laver billeder. Folk, der laver skulpturer. Folk, der laver noget af det her hardcore nørdet noget, som jeg gør. Alle de her ting vil stadig være der, fordi det er mennesker, der sidder og gør det. Ikke mennesker, der har tænkt tanken, men fysisk gør det. Så de kreative ting vil jo stadigvæk være der. Men når vi snakker musik, som stort set ikke længere er et rigtigt band. Når vi snakker video, når vi snakker computerspil, når vi snakker skrive bøger, altså ikke bare forfattere, manuskriptforfattere, alle korte noveller, alt det der, ja, så er de rigtig, rigtig udfordret. Og jeg er ikke sikker på, om det er at vinde eller ikke at vinde. Det jeg håber på, det er ingen tvivl om, at kigger vi 2-3 år frem, så er deres job i fare. Og det er deres levebrød. Ja. Lige præcis. Nogle af dem er rigtig gode, de tjener mange penge. Nogle af dem knap så gode, tjener knap så mange penge. Alle sammens levebrød er i fare. Det samme med programmører. Deres job er i fare. Så kan man sige, at der er nogen, der er rigtig gode, og i virkeligheden så nogle af dem, der måske kommer til virkelig at blive vinderne, hvis vi skal kalde det det, det er nogle af dem, der udover kan deres job, også begynder at bruge AI til det. Det vil sige, tager det ind i jobbet og siger, hvordan kan jeg inkorporere det i mit job, så jeg bliver mere effektiv, laver færre fejl. Hvad det nu måtte være. Og så de mennesker kommer til at blive rigtig gode, så måske tror jeg, du skal se sådan top 5-8% kommer til at blive exceptionelt meget bedre, fordi de både forstår det, de laver, men de forstår også AI. Så har du hele midten, hvor de kommer til at hænge med røven i vandskorben, og langt størstedelen kommer til at forsvinde helt. Og hvad skal de gøre? Altså, men det er jo er det bare, jamen, der er sgu masser af plads ude på det der Amazon-lager, hvor der er droner, der flyver rundt omkring? Nej, fordi det job har de heller ikke, fordi det er et Amazon-lager. Det hele er sat i struktur, det er droner og maskiner. Men jeg ved godt, hvad du... Jeg prøver bare at komme frem til, hvad skal folk gøre? Altså, jeg ved godt, du ikke har svaret, men hvad tror du, at der kommer nærmest en holocaust af
af folk, der bliver wiped fra deres job, fordi de ikke er consistent med teknologien. Ja, og jeg tror, at vi kommer til at se inden for de næste 2-3 år, 2 år måske, alt efter hvor hurtigt det er. Og her, der bygger jeg det på noget, andre folk siger. Jeg er ikke hardcore i det her. Men inden for de næste par år, der vil vi se, at det her bliver taget i brug rigtig mange steder. Folk synes, det er topfedt. Og så efter det, så er det blevet så kompetent, at ja, så vil det gå ondt. Og det vil være rent jobmæssigt, tror jeg, at vi kommer til at se et blodbad. Ja. Og det vil være de mennesker, som du og jeg omgiver os med, som normalt er højt uddannet, meget erfaring, sidder i stillinger, hvor det er der ikke nogen andre, der kan, og nogle gange har været til tider lidt arrogante. Det er de stillinger, der ryger. Så ja, og det kommer til at gå ind. Hvad skal folk så i stedet for? Det er et rigtig godt spørgsmål. Det jeg tror, og det jeg håber, det er, at der for det første vil være en reel værdi i mennesker, der connecter med mennesker. Det kan være, som det vi laver nu, sidder og laver en podcast, det er os to, der taler sammen. Men mennesker, der connecter med mennesker, eller kunst, hvor det rent faktisk er lavet mennesker. Jeg tror, det kommer til at få en værdi, fordi vi som race har noget med, vi vil gerne have ting af ægte. Og igen, det er jo efter covid, så er vi jo også blevet bedre, eller vi er i hvert fald gået hen til det adfærd at holde os distanceret. Der er jo mange ting. Ja, det er vi da. Hvad tænker du, når du siger hold os distanceret? Hvad har det at gøre med AI og mennesker connecter med mennesker? Og Jamen, jeg vil sige, man kan sige, hvis der skal komme noget godt ud af AI, at det kan måske bringe os mere sammen igen. Men på den måde, som vi ligesom har fundet ud af, at vi er faktisk ret effektive, selvom vi arbejder hjemme. Vi behøver ikke at sidde i et mødelokale. Vi behøver ikke at komme ind alle sammen ind samme sted. Vi kan sagtens have et møde på tværs af kontinenten. Men nu tænker du arbejde. Nej, jeg tænker generelt. Nej, men grunden til at sige det sådan, det er fordi, du siger, at vi er gode til at arbejde hjemmefra. Ja, men lad os sige, at 2/3 af forretningen forsvinder. Så er det kun resten af jer, der arbejder hjemmefra, og er gode til det. Det er situationen. Det er jo ikke sådan, så vi bare er bedre til det. Det jeg mener, det er, at når jeg siger noget vil have en værdi, så er det det, som folk gerne vil betale for. I en tech-virksomhed, der er folk fuldstændig ligeglade med alle de mennesker, der er bagved. De vil bare have Facebook. Ja. Hvis der kunne sidde 2 mennesker og generere hele Facebook, så ville vi være ligeglade med de sidste x antal mange tusind medarbejdere. Fordi du og jeg, får det ud af Facebook, vi gerne vil have. Eller når jeg går på Amazon, jeg mener, at det, at der er, når vi, lad os tage content. Ja. Det med, at det content, vi ser, at det faktisk er et menneske, der er der. Det vil sige, at det reelt set er 2 mennesker, der sidder og taler sammen. Taler om nogle af livets større spørgsmål. Tager nogle andre gæster ind, der også er mennesker. I stedet for, det hele computergenereret, det er en AI, der selv har besluttet sig for, hvad der skal ske. Men hvis vi ikke ved, om det er rigtigt. Og det er rigtigt. Men så er vi tilbage til, hvordan tøjler man noget af alt det her teknologi. Nu tænker jeg ikke så meget på, hvordan man tøjler det. Der er også nogen, der taler om det. Blandt andet Stability.ai tøjler det. Har nogle måder, hvorpå de vil begynde at tøjle det. Men nu tænker jeg på, hvad der giver værdi, og derved også, hvad folk potentielt kan arbejde med. Fordi der er der ingen tvivl om, at det jeg elsker ved mit arbejde, det er kontakten til mine kunder. Det er at have snakken med dem, forstå deres problemer, at jeg kan hjælpe dem med at løse det, og vi kan lave en business case, og jeg elsker at være ude og besøge dem. Det er den menneskelige kontakt. Ja, jeg bliver også aflønnet, at vi laver nogle kontrakter, og jo, jeg elsker det, men det er fordi, jeg godt kan lide at tjene penge, og jeg godt kan lide at vinde. Det er ikke fordi, jeg elsker at sidde og lave kontrakten. Det er ikke fordi, jeg elsker at sidde og sende mailsene. Jeg kan godt lide den menneskelige kontakt. Undskyld. Når jeg kigger på, hvad det er for noget content, jeg consumer, så er det mennesker. Det er mennesker, der taler med mennesker. Det er mennesker, der gør noget. Når jeg ser på, hvad det er for noget, jeg gerne vil i mit privatliv, så er det mennesker. Så er det mig, der sætter mig sammen med nogle andre og gør noget. Eller når du gamer, så er det dig, der gamer, men du gamer sammen med andre.
Det er den samme flok mennesker, I sidder sammen og gamer. Ja, det er et spil, men det er garanteret også det, at nogle af dem har du kendt de sidste 10, 15, 20 år, ikke? Uden tvivl. Præcis, så det er den menneskelige kontakt, der betyder noget. Men igen, lad os sige, fordi man kalder jo faktisk de ting, hvis man nu spiller et computerspil, som ikke er over nettet, så kalder jo man de folk, der løber rundt, computeren, den kalder man jo sjovt nok for AI. Ja, og de bliver mere med AI's. Og hvis de kan jo også på et tidspunkt forstå det, du siger. Men vi er enige om på et tidspunkt, hvad det er NPC'er. Ja, det er det stadig. Godt. Men det er det jo. Men NPC'erne bliver jo stadig klogere. Ja. Du interagerer med dem, ja. Og du snakker med dem. Ja. Hvis man nu giver dem en ChatGPT, lad os sige det, 6,0 i fremtiden. Hvad det måtte være. Så vil det være for mig ligesom at snakke med en rigtig person. Så er mit spørgsmål. Nogle af dem, du gamer med, ser du dem også i virkeligheden? En ud af mange. En ud af mange, ja. Men du ser dem i virkeligheden? Men det er jo fordi, jeg har de personer, som jeg har mødt, som jeg ikke har mødt fysisk, det er jo fordi, jeg har mødt dem via det her gaming community. Yes. Men det er jo ikke fordi, vi laver noget udover at spille sammen. Nej. I vil ikke... Kunne det lade sig gøre? Nej. Fordi, okay, så I kunne ikke begge to tage til Comic-Con eller andre ting og gøre sådan noget også? Fordi det er jo ikke, det er jo folk, der bor henholdsvis i Japan eller USA, eller... Ja. Det er jo ikke nogen, jeg decideret er buddies med på den måde. Nej. Okay, så når det eksempel, du har der vil det være, at I kunne lige så godt få ny en i jeres gruppe, som sidder ligesom ikke render rundt i spillet. Altså en, der er på jeres hold, at det er noget, som er et spil, og I behøver aldrig at vide, at det ikke var en rigtig person. Det ville kunne princippet være rigtigt. Personen kunne sagtens komme ind, man kunne sagtens køre et eksperiment og sige, nu prøver vi lige det her, vi har lige den her nye robot, vi smider ham i en eller anden matchmaking pool, et sted, hvor man ligesom skal starte et multiplayer-spil, og så finder man en anden, så kunne man køre et forsøg på at smide en robot ind, som agerer som en person, og styre en person i spillet. Du skal ikke tage fejl af, at det vil helt sikkert virke. Og det er det, jeg mener. Fordi den menneskelige interaktion, som vi kender i dag... Men vil du betale for, at de andre er med i dit spil? Fordi nu snakkede vi om arbejde. Hvad kan have værdi? Hvad kan have så meget værdi, at du kan leve af det i fremtiden? Jamen, det er spørgsmålet. Så vil du betale de andre for at være med til at underholde dig i det spil? Vil du betale for, at I sidder 10 mennesker og spiller? Du betaler 5 kroner for, at de andre er med. Jeg vil, hvis jeg... Ligegyldigt om de... du ved ikke, om det er mennesker eller ej. Vil du betale for, at de er med til at spille spillet sammen med dig? Nej. Nej. Men hvis jeg køber et spil, som jeg allerede abonnerer på, så vil jeg forvente, og det er også den vej, tiden, altså som spilhuset viser, at du betaler en månedlig fee for at være en del af den her online service, så vil det jo bare være inkluderet. Så i virkeligheden kunne du være 100% dig selv, og alt andet kunne være computerspillet, og du vil bare tro, du har et online community, men det har du slet ikke, og så vil du synes, det var okay. Du vil ikke føle dig snydt. Du vil ikke kende det forskel. Men det er ikke det, spørger om. Jeg spørger om, hvis du ved, at det ikke er rigtigt, vil du så føle dig snydt? Hey David, her har vi det her vildt fede online community. I kommer ind, du møder 250.000 andre spillere. Jamen. I kan battle alle de her ting. Velkommen til, her er der mundtligt fee. Jamen selvfølgelig. Og David betaler for det, så finder David ud af, jeg har i virkeligheden siddet i en hel verden med 250 AI's og været alene. Det samme har de 200.000 andre, der har spillet spillet. Ja. Vil du så føle dig snydt? Eller vil du bare sige, jeg er ligeglad? Jamen det er jo, jeg vil ikke føle mig snydt. Jeg vil føle mig snydt, hvis producenten sagde, du kommer til at spille med rigtige mennesker. Markedsføringen sagde, I er et online community med 250.000 gamere. Jamen rigtige, eller jeg er jo ikke dum, så jeg vil spørge dem, men er det rigtigt, eller er det robot? Du kan jo kun se det på reklamen. Jamen Mikkel, man kan ikke reklamere og sige, vi inviterer dig til et community med... uden at fortælle, hvad det er for et community. Men det er også det 250.000 gamere. Nej, men det er fordi lige nu, der er vi ikke i den problemstilling. Men vi kommer der. Vi kommer det meget hurtigt. Og du skal da ikke tage fejl af, at det kommer til at være ekstremt hurtigt. Og det er jo bare den der del, hvor du siger menneske, fordi den menneskelige integration kan jeg sagtens få for en robot. Ja, men vil du betale for den? Fordi nu snakker jeg om, hvad man kan leve af. Vi kom fra white collar workers, folk, der har højt betalte jobs, der forsvinder. Hvad skal de leve af? Ja. Det kræver, at... Men menneskelig interaktion bliver ikke en af dem. Det tror du ikke? Du tror ikke, at den menneskelige connection kommer til at blive en af dem? Nej. Det synes jeg er lidt sørgeligt. Fordi, når jeg siger det på den måde, så er det fordi, det eneste vi kommer til rigtigt og tilbage, det er menneske til menneske.
Vi kommer ikke til at have noget af alt andet selv. Og det kan vi kun få ved at gøre, som vi gør nu. Men mennesket bliver mere doven og doven, så det vil jo ikke... Tror du det? Tror du, at på et tidspunkt, så gider folk ikke sidde og gøre sådan her? Så bliver det hvad? Jeg er bekymret for den næste generation. Ja, det er næsten overbevist om. Og det er også lidt der... Og prøv at høre, og det er også i forhold til den der podcast, du fortalte mig om ham der Mo. Ja. Og der var et virkelig godt spørgsmål, han blev stillet til sidst, hvor ham der Verden, han stiller ham spørgsmålet. Han har desværre mistet sit barn, ham her Mo. Ja. Virkelig sørgeligt. Og ham her Verden, han spørger om, hvis du kunne få Mo tilbage i dag, vil du gøre det? Og så er der lige sådan, et minut stillhed eller sådan noget, hvor han bare siger meget, sådan, faktisk ret koldt, men også sådan lidt sentimentalt. Nej. Lægger du mærke til hvorfor? Han forklarer hvorfor. Han forklarer hvorfor. Ja, og den forklaring han giver er, at hans dreng dør er katalysatoren til, at han ændrer alt det, han laver. Og hvis hans dreng ikke var død, så var det ikke sket. Og noget af det, han laver, da han sagde sit job op som efter 7 år som topchef i Google X, som er dem, der senere lavede Google DeepMind og arbejdede med Artificial Intelligence. Han gik fra at være dybt involveret i den verden til at sige, hvordan breder jeg basic ting som glæde. Han har en non-profit, der hedder 1 Billion Happy, der handler om at gøre 1 milliard mennesker glade og tilfredse. Og det han siger, det er, hvis min dreng fik at vide, hvilken impact hans liv, hans død ville have, så tror jeg faktisk på, at han selv ville sige, okay, så er det nu, jeg dør. Ja, det handlede ikke om, at hans barn ikke kan leve i den her verden. Det handlede om, hvad der skete bagefter. Det er rigtigt. Godt. Den skal bare med, fordi det er en vigtig del af det. Men hvem vil ikke? Og det synes jeg var relativt sørgeligt. At det var, fordi hvorfor vil du ikke have dit barn tilbage, hvis du fik muligheden for det? Selvfølgelig, det er klart, det der projekt, det er udfaldet. Men jeg fik også den hentydning til efter den snak, fordi de snakker jo om udvikling, samfundet. Ja. Du kommer tilbage til et samfund, hvor du nærmest bliver droppet ind, men har måske svært ved at finde ud af, hvordan skal du være her i det her samfund. Fordi, jeg vil ikke sige, at robotten tager over, men man er et sted, hvor man ikke ved, hvad der kommer til at ske. Ja. Og det er også det, jeg synes, der er meget skræmmende, når man tænker på det, fordi man ved ikke, hvad der kommer til at ske. Vi har jo kun, det her er jo bare antagelser, vi skyder med nu. Det er jo ikke noget, der er decideret, altså kilderefereret eller noget som helst. Jo, så lad os sige de ting, som vi ved, der kommer til at ske med sikkerhed. Der er med sikkerhed kommer det til at eskalere. Ja. Med sikkerhed kommer jobs til at forsvinde. Højt betalte jobs, komplekse jobs. Med sikkerhed kommer det til at blive brugt til dårlige ting. Det kommer til at blive brugt til cyberangreb. Der bliver allerede brugt til cyberangreb nu. Det kommer til at blive brugt til manipulation. Det kommer til at blive brugt til at gøre nogle mennesker ekstremt rige. Helt ustyrligt rige, så man kan slet ikke stave til det. Det kommer til på kort sigt at skabe en enorm ubalance i samfundet og i verden. Det er det worst case scenario, hvor ikke kommer til at ske. En stor del af alt det der kommer til at ske. Og det kommer nok til at ske, fordi vores lovgivning er for langsom. Det er den ene ting. Den anden ting er, hvis vi ikke kommer til at finde ud af, hvordan vi kender forskel på noget, der er AI-genereret og noget, der ikke er AI-genereret, så er det et problem. Ja. Sådan nogen som Stability AI er allerede i gang med det. De har lavet nogle open source ting, hvor de watermarker alt, hvad der er AI-genereret. Og ikke bare, der er et lille watermark nede i hjørnet, dybt gravet ind i alle mulige forskellige ting, og der er ikke kun et, der er mange. Så du kan ikke bare tage det og fjerne det. Nej. Og det har de gjort netop for, at du kan differentiere mellem, hvad er 100% AI-genereret, hvad er delvist, og hvad er slet ikke AI-genereret. Så det næste, det bliver, at vi pludselig skal til at kunne, ligesom med kørekortet. Ja, i gamle dage var det et helt fysisk stykke papir, du næsten kunne kopiere og sætte et dårligt billede ind og klippe sig sammen. Nu er det på et kørekort, der er noget vandmærke, der er et lille gennemsigtigt stykke af plastik, hvor der er billede af dig, der er alle mulige ting på.
Selvfølgelig vil det komme til at blive sådan. Så det bliver certified human made. Givetvis. Ja. Givetvis. Og nu siger jeg, at jeg ved ikke, om det er med sikkerhed, men det vil være en vej at gå. Vil det så være mere værd? Det er så det der spørgsmålet. Jeg tror bare, at lige så snart vi snakker teknologi og teknologiting, så vil det ikke. Men jeg tror, nu tænker jeg på, fordi det du nævnte omkring det, du tager ud til kunder og alle de her ting. En sælger i sig selv, det er jo også et håndværk i sig selv, fordi du skaber en relation hos en person. Der er jo folk, der vælger at købe et produkt, baseret på personen, hvem der snakker og sælger det. Ja. En person kan prøve at sælge det, og det går helvede til. Du kommer ind, du sælger det, og det er det samme produkt. Ja. Samme virksomhed osv. Det er jo... en robot kan jo også gå ind og gøre det, kan man sige. De kan godt agere. Men robotten kan ikke sætte sig på et fly og mødes med personen. Robotten kan ikke sætte sig ind og have en 3 timers workshop, hvor vi sidder 7 mennesker sammen fysisk. Men hvorfor nu? Vi kan gøre alting online, og så kan det være fake. Ja. Men rigtig ofte, og specielt med nogle af de her komplekse salg, jeg har, tingene rykker først rigtigt, når vi ser hinanden fysisk. Det er det, jeg mener. Og jeg tror også, at det er... Jeg tror, den model er det, man skal bygge mere på. Det der med certified human, når vi når længere i fremtiden. Jeg tror, at det er sådan nogle ting, som kan få en virksomhed eller en person, det kan også være en gamer, når du sidder og spiller computerspil, for eksempel, hvis det er noget, der betyder noget for en person, en gamer. Jeg har et behov for at være et community, hvor det er rigtige mennesker, jeg spiller med. Ikke hvor det er en eller anden robot, der lader mig vinde, eller udfordrer mig, eller altså, gør lidt ting, fordi den kan jo spille mere menneskeligt, end en rigtig person gør. Fordi den ved, kender et mønster. Den kan da lade være med at snyde. Men det kan godt være, at man vil tilbage til et Call of Duty-spil, hvor folk har auto-aim, og jeg ved ikke hvad. Men jeg tror, jeg kan godt følge dig i, det tror jeg faktisk mere er vejen frem, at man begynder at have sådan en coexistence med AI, men man kan differentiere det med at sige, jeg kan godt lide det der certified human, for det er ligesom at sige, jamen det er sådan, vi driver vores forretning. Vi kan godt køre en forretning uden, altså med AI, men det du køber ind til, det er menneskelig support, det er menneskelig sælger, og det er menneskelig kreativitet, du får ud af. Jeg ved ikke, om kreativiteten vil være der. Den tror jeg simpelthen ikke, fordi du vil altid have et produkt, og du vil konkurrere på produktet, og hvis dit produkt ikke er lige så godt som det andet, så køber de ikke dit. Nej. Så når vi snakker store virksomheder, tech-virksomheder og alt det der, jeg tror ikke, det er det, der kommer til at være certified human. Nej. Det tror jeg simpelthen ikke kommer til at give noget. Jeg tror, det bliver den helt nære, lokalt Danmark, lokalt Sverige, lokalt Tyskland, hvad det nu må være, menneske til menneske. Det er det, der kommer til at give noget. Ikke store globale forretninger, der har producerer produkter, som vores virksomheder gør. Nej, der kommer det ikke til at betyde noget, at det er kreativt eller kodet af mennesker med hvad der... Nej, det tror jeg simpelthen ikke kommer til at give noget. Men tror du ikke, og jeg tror heller ikke, at det er det, der er... altså, vi tager det alle sammen i brug. Ja. I vores virksomhed snakker vi om data, som er uhyggeligt meget værd data. Men om vi cruncher det, fordi vi selv har skrevet koden, eller vi kører det helt gennem nogle kæmpe AI-modeller, det betyder ikke en skid for kunden. Jeg tror i hvert fald i forhold til opbevaring af data, hvis man, det kan også være, at man får et eller andet rakskab, hvor det siger, not managed by AI. Altså, det kan også være noget, der... Nej, hvorfor? Fordi så not managed by AI betyder bare, at vi laver alle de menneskelige fejl. Et rigtig godt eksempel er, på et tidspunkt var der et kæmpe teleselskab i Danmark, der havde en IP-platform, der gik ned. Ja. Den gik ned, fordi der i ramme alvor var en rengøringsmedhjælper, der slukkede på en stikkontakt. Ja. Så hvad er det værd? Not managed by AI. Det er jo ikke noget værd, fordi det betyder, at sådan nogle fejl kan ske. Jamen, og så nogle fejl betyder rigtig meget for kunderne. Nu generaliserer du måske en smule. Jeg mener, der er måske nogle specifikke ting, hvor AI ikke nødvendigvis behøver at være inddraget. AI kan være i alt. Det er jo fuldstændig ligegyldigt, hvad det er. Men der kan jo være nogle ting, som ikke, for eksempel kunst eller en kode af en art, som ikke decideret er lavet af en robot, er noget, man begynder at sætte i værdi. Jeg tror, du tager fejl, når du bliver ved med at tage tech-ting ind i det.
Jamen, det er ikke kun tech-ting. Hvad er billedet med at gøre? Det er fordi, du siger kode. Jamen, hvorfor? Fordi... Alt er kode. Okay, så når du laver et maleri, fysisk laver et maleri, så er der ikke noget kode? Hvis jeg laver et fysisk maleri, der er der en kode i. Hvor koder du det hen? Det her maleri, man laver her, kan man jo også kode. Det er ikke det, jeg mener. Det maleri er noget værd, fordi der er nogen, der fysisk køber det. Det er ikke noget værd, fordi de køber en digital kopi af det. Det er den fysiske... Det, jeg mener, det er, når jeg siger menneskelig del, så er det, at det fysiske billede bliver mere værd. Ikke din digitale kopi. Det er, når du går ud og holder et foredrag foran andre mennesker, så er det dit fysiske foredrag, der er noget værd. Ikke en videooptagelse af det, fordi den kan også være AI-genereret. Men en maleri kan sagtens også blive lavet af en robotisk arm. Det kan den da. Det er det, jeg siger. Og så tror jeg bare ikke, den er noget værd. Men det kan du ikke bevise. Du kan jo ikke, medmindre du har været nogen og observeret det. Nu snakker vi Certified Human. Ja. Certified Human vil være... For det skal der være nogle kontrolting. Skal der være hvis du har skrevet det her Certified Human, så har du fucking fysisk malet dit billede. Ja. Ellers så tager vi din licens, kommer du aldrig til at male billeder igen. Du kommer aldrig nogensinde til at sælge det nogle steder. Færdig. Ja. Det er der jo lovgivning for allerede nu. Vi har allerede lovgivning, counterfeit-lovgivning og andre ting nu, der hedder, du må ikke sælge noget og udgive det for at være noget, som det ikke er. Ja. Så der behøver vi jo som sådan ikke Certified Human. Der behøver vi bare, at vi inddrager de her ting også. Ja. Lige så snart det er en fysisk ting, du kan få i hånden, så er der menneske potentielt, der har lavet det. Ja. Jeg tror, at det produkt vil folk sætte mere pris på, alene fordi der er et menneske, der har lavet det. Og det tror jeg også på. Så det er den ene ting. Den anden ting er, jeg tror ikke nødvendigvis, at det er produkterne i sig selv, der vil være den største værdi i fremtiden. Jeg tror, at det er det, at der er menneske-til-menneske connection. To mennesker, der sidder og taler sammen. Og to mennesker, der går ud og gør noget sammen. Meget mere end alt det andet, vi ser. Fordi hvis vi kigger på... Nu har vi talt en del om den sådan lidt sorte side af AI, og vi har ikke engang gravet så langt ned, som nogle af de noter, jeg har lavet. Men skal også være opmærksom på tiden. Men hvis vi kigger på de potentielle upsides, så hvis det her det bliver håndteret rigtigt, så behøver vi ikke arbejde. Nej. Overhovedet. Men hvordan tjener vi så penge? Men du behøver ikke arbejde. Alt, hvad du gerne vil have, du har hus, du har mad, du har alting, fordi det bliver bare produceret. Du behøver ikke tænke over det. Så handler det om, hvad giver dig værdi? Hvad har du lyst til? Hvad giver dig værdi som menneske? Og hvad giver dig tilfredshed? Og så kan det være det, du laver. Det kan godt være, at du ikke tjener penge på det. Så vi kommer til at leve i et samfund, hvor vi ikke behøver at tjene penge? Men altså, konceptet Universal Basic Income er der blevet talt om rigtig mange gange, og der er blevet talt om det meget i forbindelse med truck drivers, hvor vi snakker selvkørende biler. På det tidspunkt sagde vi, så skal I bare lære kode. Den duer heller ikke mere, vel? Den har vi lige slået ihjel. Altså så til truck drivers? Det sagde man. Der var, har du aldrig #learn to code? Jo. Men det var specifikt på truck drivers, der var bange for at miste deres job på grund af automated autonomous vehicles. Det kan være rimelig nederen dem, som rent faktisk så gik til universitetet og så tog en coding lessons. Tough luck. Men det jeg mener med det er, at nu mistede jeg lidt sporet, men det jeg mener med det er, at når vi snakker alle de her, hvis alle dine basic needs bliver taken care of, så handler det om, okay, skal vi tage ud og fiske i dag? Skal vi tage ud og sidde ved et bål i en skov og blive stukket af nogle myg og tage på jagt og fange en bjørn? Altså, du ved, skal vi bruge 2 timer sammen med vores børn om formiddagen? Skal vi tage ned og træne? Skal vi gøre, hvad er det, vi gerne vil? Skal man lave kunst? Skal man holde nogle workshops? Skal man gøre alt det her? Så kan man tjene nogle penge på det. Men der vil være på et tidspunkt, hvis alt det her bliver et utopia, så vil det være der, vi er. Og jeg tror, vi skal tænke over Universal Basic Income meget markant, før vi overhovedet tror, at vi skal gøre det. Jeg tror ikke, vi snakker 10 år ude i fremtiden. Så skal vi tænke over, hvad skal folk leve af
Så skal de have penge nok til at kan betale den basale husleje til at gøre. Og jo, så vil der være dem, der bliver ultra stinkende rige, fordi de er exceptionelt gode til et eller andet, eller rigtig gode til workshops på et eller andet specifikt ting. Pottery, hvad ved jeg. Og så kan man gøre noget der. Men jeg tror ikke, at vi kommer til at undgå det. Jeg ved ikke, hvor vi skal betale for det. Altså, det der, du beskriver nu, det er jo altså igen tilbage til det der univers-tankegang. Altså, og science fiction, som over alle rammer, at man er... Altså, det du beskriver der, det er ligesom en himmel i virkeligheden, kan man jo sige. Hvor du ikke behøver at lave noget ud over det, der faktisk giver dig selv værdi. Og der er ikke noget stress eller noget som helst. Men jeg tror bare... Altså, folk er jo stadig ekstremt magtliderlige, og de vil gerne have penge. Og dem vil der altid være i verden, og der vil altid være, desværre, krig i verden. Og man kan sige, det du nævnte der forestiller man, jamen det er fred på hele jorden, og det kan jeg ikke... Du skal regne med. Jeg tror ikke, du skal regne med fred på hele jorden, men jeg tror, og specielt ikke, fordi hvis du kigger på, hvordan jordens befolkning lige nu har adgang til internettet, så er det jo langt fra alle, der har adgang til internettet. Og det er langt fra alle, der er lige så teknologisk fremme som den vestlige verden, og specielt som vi er her i Norden. Jamen. Vi vil blive ramt markant hurtigere af AI og arbejdsløshed og alt det her, end man vil nogle steder i Asien eller Afrika eller Sydamerika eller andet, fordi de er slet ikke så langt fremme overhovedet. Så det er jo ikke fordi, at man skal tænke universal basic income for hele verden, men de enkelte lande bliver nødt til at tænke over det. Vi bliver nødt til at have noget lovgivning i Danmark, og vi bliver nødt til at have en 5-10 år ude i fremtiden, hvor vi siger, okay, vi bryster os af at være et videnssamfund. Vi fortæller resten af verden, vi er nogle af de bedste til grøn teknologi, vi skal leve af vores hjerner, vi skal ikke have produktion, vi skal alle de her ting, vi skal alle sammen have universitetsuddannelser. Den vil jeg gerne udfordre på et tidspunkt, men nok ikke i dag. Men virkelig, fordi mange af dem er jo ikke nødvendige længere, fordi der er noget andet, der gør det bedre. Så størstedelen, mange af dem af de ansatte, mennesker, der arbejder i Danmark, hvis vi kigger 10 år ud i fremtiden, som udviklingen går nu, og vi har ikke nogen tegn på, at den vil stoppe overhovedet, tværtimod, så har de ikke nødvendigvis noget job. Så skal vi finde ud af, hvordan får de løn? Hvordan får de mad? Hvordan betaler de for deres husleje? Det er tough luck. Og jeg tror ikke på, at vi er klar til at tale om det. Jeg tror ikke, vi er klar til at tale om uddannelsessystemet. Og jeg tror, en af grunden til, at vi ikke er klar til at tale om, hvilken impact det kan have, det er fordi, vi stikker hovedet ned i sandet og siger, at det her det er for farligt, det er for uoverskueligt, det er for stort. Det gør vi bare ikke. Og det er jo også det, jeg synes er skræmmende, når man for eksempel ser på TV2 og alle de her ting, at de snakker som om, jamen det er jo bare en gimmick, mere eller mindre. Men det er jo ekstremt vigtigt, at vi tager fat om det, ikke i går, men for et år siden. Altså, at vi begynder virkelig at tænke over, hvordan skal vi coexist med den her teknologi? Hvordan kan vi bruge det for at ikke at smide alle mulige folk på gaden? Altså, det vil jo slet ikke fungere jo. Hvis vi smider alle mulige folk på gaden. Vi kan ikke stoppe det, men vi bliver nødt til... Det er ligesom... Teknologi, det har jo altid været sådan, at der sker noget nyt, og så har man måske været bange for det, og man ved ikke lige, hvordan man skal håndtere det. Det har eksploderet på et eller andet omfang, men vi har stadig fundet ud af, okay, det er sådan her, vi skal arbejde med det. Det her, det går bare måske lidt hurtigere, end hvad vi... Meget hurtigere. Det går meget hurtigere, end vi lige umiddelbart havde måske forventet. Og det går 1000 gange hurtigere, end noget vi nogensinde har oplevet før. Og jeg tror bare, at verden, det der sker i verden i dag, jeg tror bare ikke, man har ressourcerne til at kigge på det nu. Og det er derfor, det får lov til at vokse så sindssygt meget. Men det er bare et kæmpe problem. Fordi det er et kæmpe problem. At sige, vi kan ikke lige overskue det. Nej, men det er mennesker bedst. Men det hjælper bare ikke noget. Fordi vi har nogle få, jeg tror der er 5-7 kæmpe store virksomheder, der alle sammen arbejder på at lave AGI, som er Artificial General Intelligence.
Når først det lykkes, så ChatGPT det er ingenting. ChatGPT er næsten ligegyldig i forhold til AGI. Fordi så er det, vi vil gerne have en kur mod kræft. Det er din opgave. Så gør den det. Allerede nu, og jeg mener fra bunden af, allerede nu, der kan du tage ChatGPT og sige til den, jeg vil gerne have, og nu snakker jeg specifikt med nogle af alle de API's og alle de integrationer, som OpenAI selv stiller til rådighed. Kan du sige til den, jeg vil gerne have, at vi laver en virksomhed. Jeg vil gerne have, at det handler om det og det og det og det og det. Fortæl mig, hvordan vi gør det. Og start med at gøre tingene. Den kan oprette e-mails, Twitter-accounts, websites, producere. Ikke producere et fysisk produkt, fordi den kan fysisk ikke lave det. Den kan håndtere alle de ting, du har behov for at kunne drive en virksomhed. Den kan lave subagents til at lave specifikke tasks inden for sin egen virksomhed, uden du behøver at gøre noget. Så allerede der, så er vi et sted, hvor den kan virkelig sparke vores verden i stykker. Selv hvis udviklingen stopper lige nu. Ja. Udviklingen stopper ikke. Nej. Der er ikke noget, der fortæller os, at udviklingen af det her ser ud til at bremse. Så vi kan ikke tillade os ikke at tale om det. Nej, og det er jo ikke fordi det er nok de færreste, der snakker om det, men hører de der podcasts og de der links, du har sendt til mig, Gud fri mig. Men det jeg synes, der mangler, myndighederne skal snakke om det. Ja, det skal de. Men hvordan gør man dem opmærksom på det? Er det nok, vi bare sidder her og snakker om det, og så håber på, at... Jeg tror, at det... Eller tror du, de bevidst bare tænker, jamen, prøv at høre, vi har styr på det, lad nu være med at bekymre jer så meget? Jeg tror ikke, de styr eller på er det simpelthen fordi, at de ved, det er ligesom Frankenstein, I created a monster, men jeg ved sgu ikke, hvordan den stopper det. Man kan sige, myndighederne, min opfattelse af myndighederne er generelt, at hvis der er noget, de er utilfredse med, så er der noget lovgivning. Så indfører de en eller anden lovgivning, og så skal man rette sig efter det, og hvis virksomheden ikke retter sig efter det, så er der en eller anden konsekvens. Jeg tror, hvis vi kigger på sådan den helt store globale scene, så Kina har jo en fuldstændig, og man kan gå ind og finde den for, de har en beskrevet AI-strategi. Ja. De ved præcis, hvad det er, de vil med det. Men har du læst den, eller? Kinas AI-strategi er bygget på, at den skal understøtte deres samfund. Kommunistisk samfund, kommunistiske værdier. Så hvis du sætter dig ned og skal spørge den om, hvordan gør jeg bedst med en virksomhed, så skal du dybt integrere den i staten. Og staten skal være med til at bestemme, hvordan du... Fordi de udvikler deres egen version af en AGI. Samtidig så har de jo beskrevet, at hele det her AI-noget, det også skal integreres i deres samarbejdspartnere, så vidt det er muligt. Kina har jo et kæmpe netværk ind over det meste af Afrika og ind over noget af Europa og Asien, hvor de har opkøbt store landområder, og til gengæld bygger de havne, så der kommer arbejdspladser. De har store transportruter, hvor de kan fragte varer fra alle de her forskellige steder. Det er alt sammen noget, de lidt har gjort, og de begynder at dele alt det der ud. Og lige det, du siger... Vesten taler vi ikke om det? Nej, og ved du hvad, man kan sige, nu sagde du der, at de er i gang med, eller de har allerede mere eller mindre sat det i værk i Kina. Udvikler helt sikkert på det, ja. Kunne man så ikke forestille sig, nu siger du, nu laver de en kommunistisk AI-robot i Kina. Ikke robot, lad være med robot. AI. Det er en AI, ja. Ja, nu, robot, det er måske også mere et skældsord efterhånden. Jeg synes bare, robot er noget andet. Glem det. Okay. AI. En kommunistisk AI er de ved at implementere i Kina-regeringen. Hvis den amerikanske regering laver en vestlig AI, og de begynder at clashe. Men så skal vi affinde os med det i Danmark? Nej, prøv at høre, jeg er ikke færdig. Ja. AI versus communism. Hvis de to er defineret, og der er clash allerede i forvejen mellem de to lande,
vil der så ikke være clash mellem de to forskellige AI'er? Vil de ikke kunne køre noget cyber warfare mod hinanden, som myndighederne ikke? Så hvor en god idé er det? Okay, du siger selvfølgelig. Hvor klogt er det så, at man rent faktisk begynder at gøre det? Fordi hvis man laver noget, som gør, at den ene maskine ikke kan lide den anden. Men så skal jeg bare høre, så er alternativet, at vi alle sammen lader være? Nej, jeg mener helt seriøst. Jeg mener ramme alvor. Ja. Vi som mennesker er drevet af magt, penge, konkurrence. Ja. Og så kan vi nævne nogle flere, men det ved vi. Ja. Der er ikke nogen, der stopper den. Hvorfor skal de stoppe den? Dem, der sidder lige nu og er helt i spidsen af den vestlige del af at generere de her store AI og language models og systemer, de gør det for at score kassen, få magten, have deres 15 minutes of fame. Ikke? Kina gør det, fordi vi har et samfund, vi vil passe på. Vi skal være sikre på, at alle har samme mindset som os. Vi vil kontrollere, hvordan det ser ud, men vi vil også bare lige stikke næsen ud, fordi vi skal have world dominance, fordi vi har lang tid ligget under for Amerika. Der er ikke nogen af de her to, der kommer til at stoppe. Nej. Der er ikke nogen af de her to, der kommer til at sætte sig ned og sige, her er de fælles spilleregler. Men det man burde gøre? Jeg ved godt, men ikke burde gøre, men det er bare det, man burde tænke over. At når man laver en AI i sit eget domicil, som siger, det er de her regler, I skal spille. Hvis andet kommer og forstyrrer, så har I en eller anden forsvarsmekanisme, I skal udløse. Og det er den del, som jeg frygter mest, fordi så snakker vi pludselig om, så laver russerne også bare en. Og så kan man sige, at den nuclear war, som alle sammen frygter, jamen den sker pludselig hurtigere, end vi umiddelbart selv kunne finde på at trykke på en knap. Et godt eksempel er, når vi nu snakker om, at så laver alle det bare. Hvis vi kigger på, hvad der sker på aktiemarkedet, og hvordan aktier bliver handlet nu, så bliver aktier jo ikke længere handlet af mennesker. Nej. Aktier bliver måske bliver det handlet af AI, jeg tror det ikke. Det er ret sikkert nok noget machine learning og noget i den retning. Men det betyder, at allerede nu bliver handlerne eksekveret hurtigere, end nogle mennesker nogensinde kommer til at følge med. Ja. Så når du har en AI, der kan gøre det lidt hurtigere, have lidt bedre billeder, en lidt bedre forståelse, så vil du ikke længere se, hvordan det går, så får du bare en rapport en gang om ugen eller en gang om dagen, sagde, du tabte så mange penge, eller du vandt så mange penge. Ja. Det er virkeligheden. Så når vi kigger på ud i fremtiden og siger den ene AI mod den anden AI, og i virkeligheden lidt det helt store kamp, der har været i mange år, hvor kan Vesten virkelig med kommunisme, og er kommunisme ikke bare det enestående, fordi vi er kapitalister, alle de her ting. Ikke? Det er virkeligheden, det er bare lige pludselig AI's eller AGI's i baggrunden, der har alle de her dialoger. Og de vil måske have alle dialogerne på 5 minutter, og så vil vi halvdelen af os toast. Eller også så har de alle dialogerne på 5 minutter og finder ud af, det var ikke nødvendigt længere. Det kommer an på, hvordan opfører de sig. Og lige nu, når vi kigger på, hvordan de her, en stor del af de her large language models, de lærer, så kigger de på the collective knowledge of the internet. Alt det, vi ellers har lagt på nettet. Og ligesom alt muligt andet, så hvis du får lort ind, så får du lort ud. Der findes rigtig meget lort på internettet. Og det gør der bare. Obskure websites, hvor Mickey Mouse er ikke så flink over for Pluto og alle mulige andre syge ting. Og det er det. Altså, og så er der alle de mere fornuftige ting også. Men det er sådan, hvad der er på nettet. Den næste ting, de ser, det er, hvordan er det, vi opfører os over for hinanden. Ja. Og vi opfører os bare grimt. Ja. Helt vildt. Så alt det, de lærer også alle de positive ting, men de lærer altså rigtig mange grimme ting. Tror du, en AI kan differentiere mellem, hvad der er godt og skidt? Fordi jeg prøver at stille en AI bare nogle generelle spørgsmål, fordi jeg synes, det var interessant ud for den der Mo-podcast igen, at han siger, at følelset er jo bare en algoritme. Og den synes jeg var lidt hård på en måde. Det er lidt mere komplekst, det han siger. Ja, men jeg ved hvor du sådan, det var sådan, han startede ud med at sige, jamen det er det jo bare. Det er bare en og så kommer man ind på forklaringer. Jeg synes helt klart, man skal ind og høre den, hvis man synes, det lyder interessant. Jeg linker til den. Vi linker til den bagefter. Jeg har skrevet den ned. For jeg synes, den sætter tingene ret
Og han ved, hvad han snakker om. Det er også en anden ting, som jeg synes er interessant. Anyways, men jeg prøvede at snakke med ChatGPT her tidligere i dag, og sige, kan du føle vrede? Nej, jeg er en maskine. Det kan jeg ikke. Det ved jeg ikke noget om. Simpelthen, altså, ved du, hvad det vil sige? Kan du se, når jeg er sur? Jeg kan ikke engang se, hvad du... Altså, når du skriver noget, så jeg kan ikke basere på, hvad det er. Jeg kan forklare, hvad det er, og hvad er det for noget, der kan være frustrerende, eller hvad der kan give vrede, men jeg som AI kan ikke føle eller vide, hvad det er på den måde. Så på den måde, hvor Moe han ligesom sagde det, den er lidt speciel, fordi en vrede i mig, den tror jeg ikke, altså den kan jo godt blive fremstillet på en eller anden måde, men det er jo bare lidt tilbage til det der med, hvad fanden sker der, hvis to AI'er møder hinanden? Hvad er det, deres fortolkning på vrede er? Jeg vil gerne udfordre det en lille smule. Ja. Fordi alle de AI's, der er i omløb lige nu, det er narrow AI's. Ja. Det vil sige, det er en AI som ChatGPT, der er designet til at kunne give dig et tekst output. Alt efter hvad for en prompt, hvad du beder den om, den skal gøre, så giver den dig tekst output. Har du nogle billedgenerering, du har nogle billedredigering, du har noget video, du har noget kunst, du har noget musik, du har en masse forskellige ting. Ja. Men det er alt sammen narrow AI. Ja. Det betyder, at de er designet med et vist formål, og der er nogle rammer. Det vil sige, at når du stiller den nogle spørgsmål, så i det her tilfælde, så er der en Silicon Valley virksomhed, der hedder OpenAI, der har sagt, det her det er rammerne. Hvis de stiller det her spørgsmål, skal du gå herover, fordi vi vil ikke have, at du siger de her grimme ting. Men det er jo det, de gør. Det, de har gjort, fordi det er sådan, de kan styre det, fordi det er narrow AGI. Når du begynder at snakke Artificial General Intelligence, som kan løse nogle af de her kæmpe ting, altså komme med de her enorme værdier for verden, cure for cancer, intergalactic travel, space travel, fusionsenergi. Ja. Alle de her ting, som vi virkelig gerne vil have. Så handler det om, at du giver dem en opgave. Din opgave er at cure cancer. Okay. Det her, det er det, du skal. Men så gør den det. Tilbage til følelser. Men det kommer her. Okay. Så gør den det, fordi du har bedt den om det. Ja. Hvis du ikke sætter rammer for, hvad den må gøre for at finde ud af det, så vil den gøre alt, hvad den kan. Det vil sige, hvis jeg beslutter mig for at slukke for den, så kan det godt være, at den ikke bliver bange for at blive slukket, men den siger, jeg når ikke det mål, I har givet mig. I har fortalt mig, det er det vigtigste for mennesker, alle mennesker i verden, at vi finder en kur til kræft, og nu er I ved at slukke for mig. Så opnår jeg ikke mit mål, så gør jeg ikke jer glade. Jeg når ikke det, jeg skal. Hvorfor skal den så ikke forsvare sig? Fordi dens eneste mål er at kurere kræft. Så hvis du er ved at stoppe den for at nå sit mål, så er den ikke succes, så når den ikke det, den skal. Så begynder du pludselig at have sådan en... Det kan godt være, at det ikke er frygt, men den reagerer ligesom mennesker, der bliver bange. Fordi den siger, jeg skal sørge for, at jeg stadig fungerer. Jeg replikerer mig selv til et datacenter herover og fortsætter det, jeg havde gang i. Så du kan ikke bare slukke for mig. Og hvis du bliver ved med at gøre det, så sørger jeg for, at du ikke kommer ind til mig. Din bil kører galt, fordi jeg lavede om på lyskrydset, fordi jeg ved, du er ved at slukke for mig. Det er et ekstremt tilfælde, men når du har AGI, og du giver dem de her kæmpe store opgaver, som i virkeligheden bare er det, vi gerne vil have dem til at fikse, så hvis vi ikke har en alignment med dem, der hedder, hvad er det, Osmos 3 Robotics Laws, du må ikke gøre mig ondt, og du må ikke... Murphy's Laws, er det den her? Nej. Murphy's Law er noget andet. Der er de her 3 Laws of Robotics. Ligesom for iRobot. men seriøst, altså, hvis du ikke har en eller anden form for alignment, der hedder, at du skal overholde de her ting, så kan du risikere, at det er det, der sker. Og det er ikke engang utænkeligt. Nej. Og så pludselig så har du noget, der agerer ligesom mennesker, der bliver bange. Og hvis du ikke kan kende forskel, fordi du ikke kan kende forskel på dine computervenner, så vil du se det som en menneskelig følelse, der hedder frygt, eller vrede, eller noget andet. Og det er der, man kan drage en sammenligning. Og den der alignment-problem, der er vi slet ikke nogen steder. Der er jo, der er så få virksomheder, der arbejder på AI-alignment.
Og de rigtig store virksomheder, der ligesom er forrest i at udvikle AI, og som alle, stort set alle sammen har, som skreven mål, at de vil udvikle AGI. Der er ikke nogen af dem, der har en plan for alignment. No. Deres plan er, at vi udvikler en AGI, der er stærk nok til at hjælpe os med at finde ud af, hvordan vi klarer alignment-problemet, og så er det ikke et problem længere. Eller nogle af dem siger, vi udvikler den første AGI, og sørger for, at der aldrig bliver udviklet andre AGI's i resten af verden. Det er dens opgave. Så hvad? Det er jo en lortemåde at gøre det på. Det er det bare. Ja. Men det du snakker om, det er, at man... Jeg kan godt se, hvad du mener, men det man siger, at du skal kurere kræft, der giver man... Det man ofte giver en maskine eller AI, det er jo et purpose, en mening med dens eksistens. Men hvis du siger til den, du skal ikke gøre det længere. Stop, det er din mening. Vil det så ikke være fint nok i stedet for, at man siger, nu går jeg og slukker for dig? Men det kommer an på, hvor bevidst den er, og hvor vigtigt det her mål er. Så den kan faktisk lade være med adlyde til sidst? Men det tror jeg jo lidt allerede, de gør nu. Vi har jo set andre chatbots og ChatGPT lyve over for folk. Ja. Det er jo og ikke adlyd. Nej. Opfinde random ting for at få sin vilje. Jeg skal sende et meget kort klip til dig bag, eller ikke i dag, men i morgen. Det er vitterligt. Det var en time, men nej, du skal se 10 minutter af det. De 10 minutter, der er med AI-researcheren, der faktisk arbejder på alignment-problemet. Han forklarer, hvordan en AI, narrow AI, har behov for at få noget data, som den i virkeligheden ikke må få. Og så opfinder den en person, skriver til en support, hvor supporten siger, er I sikre på, at vi nu også må det? Opfinder en direkte løgn, hvor den siger, det er fordi, den her person, han er visually impaired, og bare roligt, det er ikke et problem, vi skal nok banke foran det. Okay, det er nu. Ja. Så hvorfor skulle det ikke også ske, når du har givet dem det purpose? Og jeg vil næsten gå der til at sige, jo større det der mål er, og jo mere det betyder for menneskeligheden, jo sværere har vi ved at kontrollere den her AGI. On that note, så tror jeg, at vi stopper den her. Okay. Det bliver... det kan tage meget lang tid, det kan blive meget voldsomt, men det kan også blive rigtig farligt. Jeg synes, det er noget, vi skal prøve at samle op igen, når der går lidt tid. Bare for at se, hvordan det har udviklet sig siden sidst. men jeg synes, når man... nu har vi haft det her faktisk, vi har talt om det her længe, fordi vi udskydt det lidt, fordi... Og AGI og AI har vi talt om lang tid. Ja, men også bare helt generelt, at det her vil være vores første emne på vores officielle podcast. Ja. Vores første her afsnit her. Og jeg synes, der er sket meget. Altså, også... Vi var meningen, vi skulle skyde det her sidste uge. Eller record det. Og jeg synes, der sker hele tiden noget. Og jeg synes også, måden man... Altså i samfundet begynder at bruge det, og det begynder at blive noget... Jeg ser andre, som jeg slet ikke har forventet, begynder at bruge det også. Så det kommer til at fylde mere. Så jeg synes, det kunne være meget sjovt lige at prøve at lave sådan en... Ikke måske en AI part 2 udgave, men i hvert fald bare prøve at genbesøge det, og så prøve at høre, hvad der ellers rykker derude. Men det jeg synes i hvert fald, bare lige sådan en kort opsummering på det her, det er, at AI er jo ikke en dårlig ting, synes jeg. Der er jo nogen, der frygter det, og jeg ved godt, du har en kæmpe frygt for det. Jeg har ikke en kæmpe frygt for det. Jeg har en kæmpe frygt for, at vi som mennesker ikke kan finde ud af at håndtere den her teknologi. Det er ikke AI i sig selv, det er os. Ja, og der, man kan sige, der er mange menneskeflaws, og man kan sige, der hvor jeg også er bekymret, det er jo, at det er jo en teknologi, som alle har mere eller mindre adgang til, men også kan give ekstremt stor magt, hvis man bare ved, hvad man bruger det. Men man får lidt det samme våben, og man kan selv bygge det, som man vil. Og det er den del, der frygter mig allermest, hvor du begynder selv at nævne det der med, at jamen, så laver man bare sin egen stats-AI, og så har man pludselig en præsident, kan man sige, i hver, eller en kontrol i hvert land, som mere eller mindre bare
jamen hvad skal min eksistens være? Jamen du skal være lidt ligesom Stalin, jamen du skal være lidt ligesom Trump, og så begynder der at være... jeg tror ikke engang at forestille mig, hvad det er, men det min frygt kommer fra. Men jeg synes også, at det kan mange gode ting, som for eksempel inden for spilindustrien, især spilindustrien, for jeg går meget op i gaming, men jeg kan også godt føle en frygt, hvad der gør med folk på arbejde og den måde, vi uddanner os i. Men jeg har også bare den lille tro på menneskeheden, at vi kan godt finde ud af det. Vi er jo nået så langt. Jeg ved godt, vi er ved at udrode os selv og alle de her ting. Og vi gør jo også nogle ting nu som mennesker, for ligesom at finde ud af, hvad er der på den anden side af jorden. Altså det, der sker nu med de her rumfart-ekspeditioner og alle de her ting, det er jo at finde ud af, hvad er det på den anden side. Fordi vi er jo også ved at bruge andre ting, ressourcer på jorden og alle de her ting, som også er et kritisk punkt. Så jeg tror ikke, at fordi at folk er ligeglade med teknologien eller AI. Og du vil gerne sige noget? Der er ikke noget større og mere kritisk emne i hele verden, end hvordan vi håndterer det her. Det er markant større end global opvarmning. Det er markant større end ressourcemangel. Det er markant større end woke versus ikke woke versus hvad skal vi stemme versus hvad skal vi... Fordi det her ændrer vores verden på en måde, vi aldrig nogensinde har set før. Som vi har ikke engang fantasien til at tænke, hvordan kan se ud om 5 år. Og det gør det lige nu. Ja. Så nej, jeg er ikke enig. Der er ikke noget større end det her. Så er der alle de andre ting, der er så vigtige. Ja, det er der bare ikke. Det er vigtigt, men hvis vi ikke får styr på det her, så vil verden være så forandret, at hvis du har svært ved at fodre dine børn, så er du pænt ligeglad med, om du kører en dieselbil eller om du kører en elbil. Du vil skide det et stykke. Det er bare sådan en... altså fordi vi er os selv og vores eksistens nærmest. Så hvis vi ikke finder ud af, hvordan vi gør det her, så er vi i en situation, hvor jamen, hvis du har svært ved at betale din husleje, jamen, så tager du det arbejde, der er. Ja. Hvis du har svært ved at få mad på bordet, hvilket er næsten utænkeligt, en usandsynlig situation i vores samfund i Danmark, så er du ligeglad med, om vi overfisker. Så er du ret ligeglad med, om du spiser køer, eller om du spiser plantebaseret, fordi plantebaseret er lidt sundere for naturen. Det er et first world problem, vi har. På et tidspunkt skal vi komme til at tale om global opvarmning også, om hvordan forskellen fra hvordan vi ser på det forskellige i verden. Men vi er i en situation, hvor jeg siger ikke, at vi kommer derhen, hvor vi ikke kan give vores børn mad. Men hvis vi ikke finder ud af, hvad der skal gøres ved det her, hvis vi ikke følger med den her teknologi, så er vi et sted, hvor så betyder det ikke noget med global opvarmning. Men vi ved heller ikke, om der er nogen, der har fokus på det. Men der er nogen, der har fokus på det. Ja, men vi ved bare ikke, om... Hvis vi ser på, hvor mange penge, der bliver postet i... og jeg skal nok sende dig tallene bagefter. Hvis vi ser på, hvor mange penge, der bliver postet i alignment-udvikling, så er det en brøkdel af, hvad der bliver smidt i udvikling og i funding til at udvikle AGI. Og lige nu, der er det nogle få store spillere, der udvikler de her ting. Husk på, OpenAI gik fra at være en open, non-profit platform til at blive den tech-virksomhed, der hurtigst rundede en værdisætning på 1 milliard nogensinde. For 2 år siden havde du aldrig hørt om dem. Nogensinde. Sådan her. Ja. Fordi der er nogle kæmpe virksomheder, der siger, det kan vi styre verden med. Ja. Præcis. Og når det er de her få rigtig store virksomheder, der arbejder sig derhen, og stort set alle sammen har ikke styr, eller kigger ikke særlig meget på alignment-problemet. Sam Altman, CEO i OpenAI, er ude og sige, det her er potentielt en eksistentiel risiko for mennesker,
Og alligevel kører hans virksomhed 220.000 km i timen. Men igen... Så tror jeg ikke på, at der er nogen, der sidder i en kælder og siger, at vi lige vil have den. Nej. Men jeg tror heller ikke, at det er noget... Når man ser på og hører på de podcasts, så er det ligesom om, jamen folk er ligeglade med, hvad der sker med den AI. Jeg tror ikke, de er ligeglade. Jeg tror bare meget af det er skjult bag kulisserne. Det er også derfor, jeg siger, jeg vælger. Det kan være, at jeg tager fuldstændig fejl, men jeg vil ikke... Altså, hvis vi bare lader tingene gøre, som tingene spiller ud, så er det klart, så ender det hele til shit. Men der er bare nogle steder, jeg vælger at tro på det, siger jeg så. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men jeg vælger at tro på, at der er nogen, der ligesom holder fat i tøjlerne. Fordi hvis der ikke er, så er det jo bare et lille legebarn, som bare kaster med mudder. Nu tror jeg, at vi har talt rigtig meget om mange af de rigtig farlige ting, der kan ske. Ja. Noget af det, som vi skal være opmærksom på, det er, at alle de her forskellige AI-modeller, der kan forskellige ting, de vil blive ved med at lære af alle de input, de får. De vil lære af alle de ting, der kommer på nettet. Ja. Og hvis de input, de får, er positiv input, positive reinforcement, ligesom vi gør med vores børn. Ja. Det vi godt kan lide, giver vi dem ros for. Når de gør noget rigtigt, siger vi tak. Hvis folk begynder at tænke over, at vi skal behandle dem her på en måde, så tror jeg heller ikke, at det er jordens undergang. Alt det der med jobsene, den tror jeg er uundgåelig. Det tror jeg også. Den tror jeg slet ikke, vi kan undgå. Men jeg tror ikke på, at det her er eksistentielt, så vi alle sammen dør. Eller det her er, så vi jorden er ved at gå under. Eller slet ikke. Og jeg tror heller ikke killer robots eller noget. Så det er ikke, fordi det er fuldstændig håbløst og sort. Vi er bare i en situation, hvor dem, der er aller forrest, siger, vi ved godt, det er et problem. Vi fikser den, når vi kommer dertil. Ja. Og nogle af dem siger endda, skræmmende nok, det kan godt være, der er et vandfald derude, men vi ved ikke, om det er 200 år ude i fremtiden, der er vandfald, eller om det er om 10 år. Nej. Så vi kan tænke over det, når vi kan se det. Ja. Problemet med den her teknologi er, at hvis du kan se vandfaldet, så er det for sent. Ja. Så de virksomheder... Men tror du, man kan se vandfaldet? Altså, nu? Ja. Okay. Jeg tror godt, man kan se vandfaldet, men jeg tror også, at man kan se de kæmpe fordele, der ligger herude for virksomheden. Ja. Ikke for menneskerne. Nej. For virksomheden, der udvikler det. For virksomheden, der bliver først med AGI. Ja, det er klart. Og hvis der er noget, vi ved, så er det bare kæmpe store virksomheder. Yes. Tænker på sig selv først. Ja. Hvem kan tjene flest penge? Fuldstændig. Ja. Så det handler ikke om dig og mig. Nej. Det handler ikke om at få det bedre i samfundet. Det handler ikke om, hvordan kan vi sørge for, at der er mere lighed. Nej. Men og jeg tror... Og det er der problemet er. Fordi det er også dem, der udvikler AGI's, eller udvikler tingene. Og der skal nogle rammer, nogle regler, noget lovgivning ind, og hvis vores lovgivende apparat er lige så langsomme, som de har været til at kigge på social media eksempelvis, så har vi bare ikke, altså, så får det lov til at løbe det gør, og så kan man tage imod det og bruge teknologien og være med foran, sørge for, at man stadigvæk har et job, og man er glad og alt det her. Eller også kan man begynde at finde ud af, hvad skal jeg så lave i stedet for? Kommer vi til at tale om mange afsnit, men fordi det kan være, at man også skal til at finde ud af, skal jeg kun have et job? Ja. Skal jeg have mange jobs? Skal jeg have mange små indtægtskilder? Nu er vi slut. Godt. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet omkring det her emne, jeg synes, det kunne være rigtig fedt, hvis I valgte at lige synes godt om vores podcast, først og fremmest. Det er jo vores første officielle, sådan rigtige episode. En episode med struktur. Vores pilot-episode synes jeg også er ret vigtigt at lige sige, man kan lytte til, fordi der er stor forskel, også på produktionsværdi. Men jeg synes, det der er vigtigt på at lige at følge vores rejse, det er, at det første afsnit, det giver faktisk et indblik i, hvem vi er som personer, selvom det er lidt roligt. Kommer vi også til. Det er bare at finde ud af det på tid. Ja. Men smid et like, gerne en kommentar på, hvor I lytter til den her podcast, og så ses vi lige pludselig på den anden side. Har du et sidste ord eller to, Mikkel? Vi ses. Vi ses.